Okay, drenge og piger, jeg er helt oppe at køre. Det her, det er The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Og jeg spiller det en dag før det er kommet ud, fordi jeg har... jeg er helt oppe at køre. Okay, så The Legend of Zelda, det bliver præsenteret. Vi skal spille det her. Det er... Altså, det er min yndlingsspilserie nogensinde. Det er Zelda-serien. Og det er 6 år siden, at der er kommet et spil i serien. Og jeg er helt oppe at køre. Det var ikke slet ikke meningen, jeg skulle have det i dag. Det var meningen, jeg skulle have det i morgen. Og jeg har... Altså, jeg drenger piger. Jeg har svært ved at fortælle jer, hvor meget jeg elsker den her serie. Så vi starter simpelthen med at kigge på Link og Zelda. Det er total hype, det her. This strange gloom keeps getting thicker. Okay, der er et eller andet, der bliver mørkere og mørkere. Altså, tykkere og tykkere. Hvad sker der her? Hvad er de på vej ned til, drenger piger? We've been descending for a while now. These tunnels are deeper than I thought. What could be down here? Okay, Zelda ved ikke, hvad der er dernede. Okay, så står Zelda, hun er prinsessen af Hyrule. Og Hyrule, det er den her verden, vi lever i. Vi skal allerede spille med det samme. Ej, hvor lækkert. Og vi kan starte med at tale med hende. Hvad siger hun? Jeg havde aldrig troet, at det her var helt dybt nede under Hyrule Slot. Så vi er nedenunder Hyrule Slottet. Okay. Wow, okay, der er alt muligt mørke, og det er det, hun snakker om. Det bliver tykkere og tykkere, det her mørke. Vi har fuld liv. Hold op, kan vi tage sværdet frem? Det er sådan, at Link har sit Master Sword. Hvis I gerne vil, så har jeg altså også en serie fra, da jeg spillede Breath of the Wild. Og det her, det er efterfølgeren, direkte efterfølger, som hedder Tears of the Kingdom. Det betyder kongedømmets tårer. People have been falling ill after coming into contact with the gloom drifting through these caverns. Though here it seems almost misty and not concentrated enough to harm us. Okay, så det der mørke her. We'll keep going. With it coming up from beneath Hyrule Castle. We do not know what waits below, so we need to be ready for anything. But I know I'll be okay with you, Link. Let's go solve this mystery. Okay, så folk i kongedømmet er åbenbart begyndt at blive syge af, at det her mørke er kommet op til overfladen på en eller anden måde. Og derfor er vi på vej ned for at undersøge det. Og det er simpelthen under slottet, så der er en eller anden mystisk ondskab hernede. Siger hun noget nyt, når vi er kommet lidt længere? Da jeg var et barn, der spurgte jeg min far, om der var noget under slottet. Han fortalte mig, at der var, men at se det selv, det er forbudt. Ingen i vores familie vidste noget. Vidste mere end det. Okay, så der folk har kendt til. Måske har hendes far kendt til, at der er noget mørke under slottet. Okay. Er der mere, hun siger? Jeg kan huske, at min far sagde selv nu. Ingen må gå ned under slottet. Selv ikke en af os. Han sagde, at det var en, at man skulle passe på. Okay. Og det har vores familie vidst i evigheder, at man ikke må gå under slottet. Vi bliver nødt til at gå ned og undersøge det her sted, selvom det er forbudt. Vi bliver nødt til at finde kilden af det her mørke, det her gloom, kalder hun det. Og det er det her mørke, der er rundt om os. Der er et eller andet hernede, som vi skal prøve at finde, siger hun mere. Jeg er beslutsom på, at jeg skal finde ud af, hvad forbindelsen mellem det her sted og det her mørke gloom er. Okay. Lad os blive ved. Lad os se, om vi kan finde nogle spor. Ja, okay, så siger hun ikke mere. Fedt mand, så der er alt muligt sådan noget, altså optional dialogue hedder det. Det er noget, altså dialog i spillet, som det ikke er sikkert, man finder, medmindre man sådan søger efter det. Det er fedt. Link, siger Zelda. Mestersværet, eller The Master Sword. Vi siger det altså på engelsk, det lyder for mærkeligt at sige mestersværet. Det kan jeg gøre det altså. Det er som om, den føler et eller andet i nærheden. Jeg ved, at vi skulle bekymre os. Lige siden kalamiteten, så har slottet blevet negligeret, eller blevet glemt. Men jeg havde aldrig troet, at der ville være nogen ting hernede i tunnelerne, som der måske blev gemt. Vi bliver nødt til at være meget forsigtige, når vi går dybere ned i hulen her. Okay, drenger, piger. Undskyld, jeg skal altså have det hele med. Ja, okay, jeg tror, vi har fået fat i det hele. Se, hvor svært det går amok. Og det er sådan med mestersværdet, det er the sword of evil's bane, og det betyder, at ondskab hader det her sværd. Og det begynder at lyse, når man er i nærheden af ondskab.
Så der er ikke andet højst sandsynligt end ondskab nede i de her katakomber, eller hvad det er. Link, kig her, siger Zelda. Nå, hvad er det, vi skal se her? Holy, altså jeg er helt hyped. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg skulle spille det her i dag. Det her er ruiner fra en oldgammel civilisation. Vent, der er noget, der er skrevet her. Måske er de her ruiner fra Sonaierne. Okay, så er der nogen, der hedder Sonaier, der er en oldgammel folkefærd. Okay, siger hun noget nyt om dem. Okay, hun siger ikke mere her. Okay, så Sonaierne er et gammelt folkefærd. Åh, kig her, siger hun. Hvad er det her? Er det et æg? Hvad skal vi med det æg? Nej, det der. De her indskrivninger på væggen. Jeg er sikker på, at de tilhører Sonaierne. Åh, jeg har set de her designs i mine studier. Sonaierne siges at have levet for lang tid siden, og de er... de levede i en tid af ved den tidligste legende. De havde gudlignende kræfter, og så havde de en stor civilisation, som boede oppe i himlen. Mange historiebøger fortæller os om Sonaierne, men ingen giver os det fulde billede af, hvordan de var. Der er så meget, vi ikke ved om dem. Okay. Okay, Zelda. Det er fedt, fordi hvis I ikke ved det, men Zelda, hun ejer en af triforcene af visdom, så hun er meget visdom. Visdomsfuld, hun er klog. Det er det, jeg prøver at sige, at Zelda er klog. De statuer der. Og Link, han er courage, han er modet. Link er modet, Zelda er visdom. Og så er der en tredje. Er det her, hvad Sonaierne lignede? Eller så ud? Ser det sådan ud? De ser meget anderledes ud end os. De har meget, meget lange ører. Hvordan kom ruinerne fra en civilisation, som boede op i himlen, til at være her under slottet? Det ser ud som om, at vejen frem er endnu dybere. Lad os fortsætte, Link. Nå. Jamen, det er et godt spørgsmål. Hvordan kom en civilisation, der levede i himlen, til at være hernede? Vi kan også løbe, hvis vi vil. Ej, det her det bliver noget nøjere end noget. Kommer vi til at møde et eller andet, vi ikke skal møde? Så er der vores fjerste fjender her. Jeg ved godt, hvor man spiller Zelda. Jeg har spillet det, mand. Okay. You're not hurt, are you, Link? Ej, jeg kom ikke til skade der. Hun spurgte, om jeg kom til skade. Look at these murals. Okay, se på optegnelsen, siger hun. Der er en eller anden... Er det Ganon der til højre? Det ligner en krig i hvert fald. The written histories of the royal family. Include stories of a great war fought long ago. It was a conflict between allied tribes and someone only ever referred to as the Demon King. Demon King, det er Ganon. Is it possible? Do these murals depict the same legend? En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Syv ting. This is similar to the statues we saw earlier. Azonai. And these figures look like Hylians. Aha. Okay, hvad sker der her? Det her er... This depiction certainly suggests that the Zonai descended from the heavens. It is said that my ancestors, the first of Hyrule's royal family, were born from a union with gods who had descended from the heavens. These murals tell a similar story, and if they are accurate, then the gods mentioned were the Zonai. They must have forged a relationship with the Hylians of that time, working together to establish the Kingdom of Hyrule. This figure, he seems to be stealing something of incredible power from the young kingdom. Det er de ting, vi skal have fat i. Lines with what I've read during my studies. And then this, it shows the Demon King. And a fierce battle against him. Okay, jeg håber, I kan følge med. Jeg skal nok lige give et recap af, hvad hun siger bagefter. If the creature depicted here really does represent the Demon King, then... Det ser ikke godt ud, hva'? Incredible. This mural must be the great war recorded in the royal histories.
Okay. This is the imprisoning war and the events that led up to it. Link, this is a huge discovery. Hun er bare oppe at køre. Jeg tror ikke, du ved, at det her det er skidt. Tella, det er skidt det her. All right then. Now to use this invention of Pura's. I'm glad I didn't leave it behind. It's so easy to record. You point it and click. Oh. Oh, it looks like the rest of the mirrors are obscured. Jeg elsker, hun bare op og køre. Jeg skal bare tage billeder. Det er verdens undergang, du tager billeder af. Fordi... Maybe we'll find more answers farther ahead. Link, let's keep moving deeper. Okay. Så for dem, der ikke helt fanger det, fordi det er selvfølgelig engelsk, jeg skal prøve at gøre mit bedste for dem, der ikke helt fanger det, så er det simpelthen sådan, at for lang tid siden, det regner hun med i hvert fald med, at det her det er fortiden, at der var zoneejerne og hylianerne her. Hylianerne, det er os. Vi er en hylian. Det er mennesker, kan man godt sige. De var sammen, og så lavede de Hyrule, som er den her hele kæmpestore verden. Og det ser ud som, de har nogle ting rundt om dem, og det er sikkert det, vi skal samle. Det er sådan nogle ting, der giver dem magi og energi. Men den store, onde dæmonkonge tog dem, og så bekæmpede han sig ud til en stor krig, hylianerne og zoneejerne måske. Men det, jeg tænker, er det her fortid, eller er det måske fremtid? Det ved jeg ikke. Det kan være, det er et twist. I don't know. Det kan også være, det er fortid, og så sker det samme bare igen. Men i hvert fald, vi skal videre. Det ser ud som, zoneejerne, de så forsvandt efter den krig. Hvis vi skal sige, at det der er fortid i hvert fald, så forsvandt de under krigen. Jeg tænker lidt, hvorfor er der sten her? Prøv at se her, dreng og piger. Okay, jeg har allerede callet den nu. Ej, hvor jeg er tidlig på den. Prøv at se, der er sten her. Der er mere af den her historie gemt bag de her sten. 100% drenge og piger. Det her det er ikke hele spådommen. Fordi der er sikkert noget med os på de her sten. Ej, nej, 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 nej. Ved du hvad? Ej, det bliver skidt der. Siger jo noget nyt nu. Jeg kan ikke fortælle dig, hvor op at køre jeg er. De her indskrivninger hernede og deres billeder, de understreger, at alt hvad dem, der har skrevet ting ned i historien, de har skrevet det rigtige. Kan jeg vide, hvorfor det her sted er blevet glemt? Hvad for en historie er gemt herinde? Gemte den royale familie? De der gamle... Gemte de her sted? Fordi vi aldrig skulle finde dem, eller hvad? Ja, det gjorde de. Jeg føler lidt, der mangler noget her. Hvorfor vil nogen holde det her sted hemmeligt? Det kan ikke være på grund af det, der står på de her optegnelser på væggene. Jeg kan håbe, vi finder flere svar nedenunder. Okay, det der gloom, det er mørkere og slemmere her. Ej, det er lidt skræmmende, siger hun. Jeg tror, vi bliver nødt til at finde vores svar hernede. Okay, vi skal finde vores svar. Ved I hvad? Jeg tror, grunden til, at det her det er låst af, det er, at vi kommer til at finde en gammel ondskab hernede, drenge og piger. Jeg tror, vi er på vej ned i det, man vist godt kan kalde en kæmpe, stor, fed fælde. Ej, nej, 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 nej. Ej, jeg kan godt lide, det er så dark, det her spil. Det er virkelig mørkt i forhold til Breath of the Wild. Oh my god, drenge og piger. Det her, det har vi set i trailerne, tror jeg. Hvad er det her for et sted, siger Zelda? Lad os fortsætte, Link. Men vi er nødt til at være mega... Vi skal passe på os selv. Vi siger, at vi fortsætter. Vi skal passe på, vi skal være forsigtige. What is that? Hvad er det her, siger hun? Det er det her. Ej, I skal ikke tage det der svær op. Please, lad være. Ej, det er en hånd fra himlen, eller hvad? Er det en sonar hånd op fra himlen? Den falder ned. Der er en af de der. Det er en tåredråbe. Det er det, vi så på optegnelserne. Selvfølgelig. Tears of the Kingdom. Kongedømmes tåre. Det der, det er en tåre. Og den faldt af, og det er sikkert det sidste, der forseglede Ganon. Han vågner. Det var den sidste af forsejlingen. Nej, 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 nej. Okay, det er mørkt, det her spil i forhold til Breath of the Wild. Goddag. Nej, skat. Okay, han går forbi vejen. Han fjerner alt livet. Okay, vores hånd er blevet forhekset nu.
Og vi kliver det i to. Nej, vores svær går i stykker også. Link. Was that the sword that seals the darkness? The blade that shatters so easily against my power cannot save you from me. I cannot snakker. Zelda. You who carries that fragile sword. A Link. Roru placed his faith in you. And that was all you could do. How do you know our names? Ja, hvordan kender jeg deres navne? Roru. Er det ikke en reference til Ocarina of Time? Næh, hvad? Hvad sker der her? Seriøst, drenger Pia, det er hype, det her. Ej, okay, var det seriøst en reference til Ocarina of Time? Ej, det er ondskabsfuldt. Han er vel ikke helt ved fuld magt endnu. Han er lidt beef jerky-agtig. Indtil videre. Nej! Han hopper selvvis ned. Selvfølgelig gør han det. Oh, hvad er det for en magt? Hvad er det for en magi, hun havde der? Oh, vi bliver grebet. Hvad? Er det sonar i hånden? Jeg tænker... Okay, jeg tror, det er det, der sker, drenger. Ja. Tror I ikke også det? Det tror jeg. Oh. Ganons slot rejser sig. Oh, ja. Ja, det ser skidt ud. Jeg vil også være sådan... Nah, det er nok ikke så godt, det her. Bare sådan, for dem, der ikke fangede det. Ganon, som jeg tror, det er Ganondorf, han sagde, at vi var svage, og hvis det er det svært, vi skal bruge til at slå ham, så er vi nogle sviklinge, og det kommer til at være nemt for ham, det her. Det var sådan cirka det, der skete, og så ved vi ikke mere, og så gik alt amok, og så sagde han, hvis det var dig som Naru, eller Nehru, det kan også være, det er Gud inden for mod, faktisk. Nu hvor jeg tænker over det, det kan faktisk godt være det. Det kan være, det er Gud inden... Ah, er det Gud... Guderne? Er de der Sinais, de der... Nu kan jeg ikke engang huske, hvad de hedder. Er det meningen, at det er guderne i den her... Oh my god, det kan være... Ja, det kan sgu da godt være. I Ocarina of Time var der tre guder, og det var sådan... Der var Din, Nehru og Pharaoh. Og det er... Jeg ved det sgu ikke. Jeg gætter. Jeg tror bare, vi skal spille spillet, og så skal vi se, hvad der sker. Okay, og vi får hele vores hånd, tænker jeg. Jeg har bare sådan... Jeg har også lige amiiboer klar. Vi skal se, om der er nogen af dem, der gør noget. Der er min Ocarina of Time amiibo her. Okay. Det er faktisk lidt sjovt, jeg skulle til at sige, det er et af de første Zelda-spil, hvor han ikke vågner op, men han vågner dog trods alt op her, og vi har fået nogle rimelig seje tribal-tatoveringer. Det er altså ikke starten af 2000'erne her. Wow. Vores arm er blevet rimelig badass. Hey, og han er også mega moderne, han har fået neglelak. Link, finally wake. Link, du endelig vågner op. Det er sådan en tradition, at han skal vågne op, nemlig. Det er ret fedt, at de... Stadigvæk har det. I've heard a great deal about you from Zelda. Jeg har hørt meget om dig fra Zelda, siger han her. Your wounds were severe. I am relieved to see you escape death. Du kom meget slemt til skade, men du overlevede heldigvis. Your arm, however, was beyond saving. I had to replace it, lest the injury endanger you further. Okay, han har simpelthen erstattet vores arm, fordi den var sådan helt ødelagt. Så vi har fået en ny arm. Det er sygt nok. Prøv at overveje at vågne op, og så bare, der var svært. Ej, det er nok helt busted. Det gik jo i stykker, drenger piger. Vi har også fået langt hår. Men det understreger nok, at der er gået noget tid. Altså, vi vågner op, og så er der sikkert gået en måned eller to eller sådan noget. Jeg tror ikke, det er sådan noget. Det er for at sige, okay, drenger piger. Der er lige gået noget tid her. Vi tager sværet op. Kan vi overhovedet bruge det her busted svært til noget? Nå. Okay, det er jo helt smeltet.
Jeg har fået det ødelagte Master Sword. Decay, det betyder noget andet. Det betyder sådan noget døde, forrødnet. Ja. Sværdet, der indslutter mørke. Yes. Det er blevet ødelagt af gloomet under slot. Altså, den er gloom. Nu kalder vi det bare gloom. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det på dansk. Gloom, det er bare sådan noget mørke. Altså sådan noget forfærdeligt, dødeligt mørke. Og det er det hedder. Vi kalder det gloom. Det ser ud som, det er et tema i hele spillet, at gloom er en ting. Okay, det kan godt se ud som, vi allerede skal løse nogle puzzles. Altså, drenge og piger. Noget, jeg gerne vil sige. Det her, det er jo... Hvad hedder det? Første gang, jeg spiller Zelda-spil på kanalen, hvor jeg ikke har gennemført det før. Så, altså... Jeg havde jo gennemført Breath of the Wild, da jeg spillede det. Så det vil sige, jeg vidste cirka, hvad jeg skulle i de forskellige puzzles. Det aner jeg ikke den her gang. Så det kan godt være, at jeg kommer til at bruge noget tid om at klare nogle af tingene. Okay, hvad skal vi her? Aha. Får vi en eller anden evne? Okay, vi skal vel bare op og så hoppe over og så videre, ikke? Er det ikke det, vi skal? Ej, vi skal vel bare... det var ikke den... Ja, jeg troede, det her det er løbeknappen, men det er absolut ikke løbeknappen i det her spil. Det er jo den her knap. Jeg skal lige huske tilbage til, hvordan man spiller det her. Okay, vi har stadig hop. Woo! Okay, stille og roligt. Dash. Vi skal lige have kørt tutorial. Jeg glæder mig lidt, fordi jeg tror jo... Jeg tror lidt, at vi er oppe i himlen nu. Jeg tænker også, I tænker det samme, ikke? Det er i hvert fald et mærkeligt sted, det her. Plop! Det var ikke sådan en himmel, der hedder bagved os. Jeg har altid nøjeren på i de her spil over sådan... skal jeg lige kigge bagud? Skal jeg lige se, om der er noget? Plop! At lande i vand, ja, der står bare, at hvis man lander i vand, så tager man ikke skade, hvis man hopper for store højder. Det giver god mening. Det er videospils logik. Og vi har vores første lille kiste her. Og vi får noget varmt tøj. Yes, okay, det er plus. Okay, jeg glæder mig til at se, om de har lavet menusystemet om. Det ser ud som om, det er lidt... Okay, det er armor, og det er våben. Okay, det er sådan lidt, det er lidt mere clean end Breath of the Wild. Det bliver spændende. Om det er federe. Ej, og så er vi allerede på vej ud. Ja, altså, jeg spiller det nu klokken 12 et eller andet, og anmeldelserne af spillet kommer klokken 15 i dag. Der åbner embargoen, så jeg aner ikke, om det her spil det har fået gode anmeldelser. Okay, skal vi bare hoppe? Det ser ud som, der er vand dernede. Ja, det er totalt leap of faith. Vi må tage chancen her. Wow! Ej, hvor fedt. Okay, vi er totalt meget op i himlen. Ej, hvis det kommer en titelskærm nu. Der er en drag! De var også med i Breath of the Wild. Slap af, Jørgen. Det er en drag. Okay, jeg får ståpils af det her. Jeg er helt... Altså... Det er så sjældent, der kommer et nyt Zelda-spil. Jeg ved ikke... Ej, det er jo helt åndssvagt, det her. Det er så sjældent. Ja, der kommer titlen. The Legend of Zelda. Tears of the Kingdom. Så legenden om Zelda. Kongedømmets tårer hedder spillet. Hvis vi gerne vil oversætte det. Ej, hvor er det godt, det er. Ej, jeg bliver helt rørstrømsk. Det er åndssvagt med, at spil kan gøre det. Er I klar alle sammen? Det bliver sgu godt, det her. Okay. Vi bliver bare sat ud i verden, og så skal vi finde ud af, hvad der er op og ned. Ej, hvor er det fedt. Jeg var faktisk lidt bange for, at det ville holde os i hånden mere. Jeg glæder mig til at se, hvad kommer det her, den her lidt længere intro til at betyde for folk, som prøver at speedrunne spillet. Fordi det fede ved Breath of the Wild var, at man kunne meget, meget hurtigt... Okay, se, vores Decade Master Sword er dårligere end en pind. Det er sådan lidt ærgerligt, var drenge og piger. Nej, jeg glæder mig til at se, hvad det betyder for speedrunners, fordi de kan jo teknisk set ikke starte spillet så hurtigt. Okay, der er noget mad der. Ej, vi skal selvfølgelig også til at... Ej, vi skal lave mad og alt muligt. Ej, hvor er det godt, det her. Vi har også... Vi har æbler. Okay, alle de her ting, dem kender vi godt. Kan vi banke dem ned her? Det kan vi selvfølgelig ikke med den. Tree branch. Hey, dude. Hvem er du? Du vil i hvert fald gerne teste os. Det vil vi helst ikke. Any attack that does weapon damage becomes critical.
Okay, når vores våben går i stykker, så giver det dobbelt skade. Så får jeg et solar construct horn, et eller andet horn, og en sonar charge. Det giver kraft eller strøm til ting. Okay. Og det andet. Okay, jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at læse nogle af de her ting, fordi det virker som om, i det her spil, der skal vi opgradere ting, og vi kan mixe ting. Lidt ligesom, jeg har lyst til at sige Minecraft, men jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at virke. Hvad har vi her? En eller anden roboto? Hvad er det her? Hvad så, Mr. Jagel? Okay. What? Har vi allerede miniboss? Eller er den god? Er du god, eller er du ond? Det kunne, altså, er du en kustemaskine? Eller er det zoneejerne? Link, jeg har ventet på dig, siger den. Prinsesse Zelda har efterladt noget til dig i min varetægt. Hvad? Det er vores tabilledæm til sådan noget. Det her, det er Purapaden. Jeg har fortalt, at den er meget vigtig, og den kan vise dig vej. Den vil vi da gerne have. Jeg gad virkelig godt at se, hvor lang tid der er gået. Ja, det ligner en Nintendo Switch. Sygt, hvis den der Limited Edition Switch havde set sådan ud. Og den tænder. Hvad står der her? Purapad, Princess Zelda's ønskede, hun elskede den her. Den har alle mulige essentielle features for rejse. Vi trykker minus for at åbne den. Find prinsesse Zelda, hun er heroppe. Og vi er her. Og der er meget, vi kan gå på opdagelse i, hva'? Jeg har fået det her fra prinsesse Zelda, og nu har jeg givet det til dig. Min optegnelse indikerer, at prinsesse Zelda venter på lokationen, som er indikeret på kortet. Min besked er nu givet videre. Vi står her i tidshaven. Garden of Time. The Temple of Time, altså tidstemplet, kan man se herfra. Det blev brugt i en lang, for mange, mange tusinde år siden, eller for en gammel fortid. Mange ceremonier i det kongedømme blev holdt derinde. Okay. Men ikke mere. Nu er det et helt ensomt sted. Der er ikke nogen, der besøger det her sted mere. Aha. Og hvad betyder det her? Okay, så The Temple of Time er et vigtigt sted i næsten alle Zelda-spil. I Ocarina of Time, som var jo et af mine, altså mit barndoms yndlingsspil, også et af mine yndlingsspil, der er Temple of Time virkelig, virkelig vigtigt. Det her spil, det er fra 1998. Det her, det er spillet, der gjorde mig til kæmpe Zelda-fan. Ej, og det kostede 600 kroner dengang. Det er helt sindssygt. Og det er en papkasse, så jeg har prøvet plastik rundt om for at passe på det. Det her, det er konge. Det er... lad os komme videre. Nå, lad os se, hvad det her kan. Vi åbner her. Og hvad får vi så? Får vi nye evner? Får vi et eller andet? Hvad får vi af lækre ting her? Vi får nogle pyloner, der går over. Ja, nok. Det kan, altså, pyloner, det kan jeg også et eller andet. Okay. And off we go. Jeg tror, det er sådan noget med, vi kan vel ikke bare hoppe ned. Vi kan hoppe ned i vandet heroppefra, kan man sige. Okay, der er sikkert alle mulige spændende veje, vi kan tage. Jeg glæder mig allerede til at se, hvordan folk speedrunner det her spil. Den kan vi pick up. Det er sådan, man kan ødelægge. Hvad siger du? Siger du noget spændende her? Hey, du ser ud som, du er ny her rundt omkring. Du skal passe på, for der er nogle soldaterkonstruktioner rundt omkring. Constructs, jeg ved ikke, hvad man vil oversætte det. Vi kalder dem bare robotter. Der er nogle soldaterrobotter. Det er ikke helt rigtigt, at det hedder robotter. Det er ikke det, det hedder. Det, constructs betyder ting, der er bygget nemlig. Soldaterkonstruktioner. Ja, soldaterrobotter er dem af os, som har fået meget strikte ordre om at beskytte det her land. De sonarer, som lavede os, de sagde til dem, at de skulle stoppe enhver, der kom herhen. De ville også se på dig som en, der ikke må være her. Som for dem er du en trussel. Tillad mig at give dig noget råd. Det er vigtigt, at du bliver ved med at holde et god afstand til dem, og holder mål på dem, og så slå på dem. Yes, yes. Så vi holder... Ja, den skal bare fortælle os, hvor man spiller. Jeg forstår. Yes, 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 yes. Det er fint. Vi har fået en lidt bedre våben her. Vi får en wooden stick. Den giver 4 damage. Sådan, mand. Sådan. Så giver vi noget skade her. Ej, vi gemmer lige den, der giver god skade til vi står og slår på dem her. Your tree branch is badly damaged. Ja. Det, den har da ikke så godt på allerede. Jumper vi ned her. And we're off. Okay. Og vi lander lige i vandet her. Hey, der er en frø. Hey, jeg fik ikke frøen.
Oh, der er selvfølgelig stadig sådan noget med temperatur og alt sådan noget i det her spil. Nu fik jeg ikke frøen, fordi jeg trykkede langsomt. Aha. Og der er lidt koldt her, men vi ikke begynder at fryse nu. Så er der en dude, der vil have tæsk her. Oh, så tæt skal jeg ikke gå. Hvad så, mester? Ej, jeg skal lige lære at hoppe. Hvordan hopper jeg? Det er det, der går galt. Åh, det er Y selvfølgelig. Det er derfor, jeg skal finde ud af det. Jeg trykkede på A-knappen som en stor knold. Okay, skal vi lige finde ud af, hvordan jeg spiser? Kan jeg... drop? Nej, kan jeg ikke. Jeg kan ikke spise dem inden for den her menu. Ah, jeg skal nok spise dem her, ja. Sådan, nu har vi liv igen. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan man gjorde det. Man kan ikke bygge dem her, eller spise dem herinde dog. Okay. Det er nok fordi, man skal bruge den menu til noget andet. Hey, hvad er du? Hvad er du for en? Hej. Nej, jeg har glædet mig så meget til det her spil. Da jeg var lille, var det første spil, et af de første spil, jeg nogensinde fik, det var et spil, der hedder The Legend of Zelda Link's Awakening. Og det fik jeg på Game Boy. Og jeg ved ikke, om I har prøvet en Game Boy, men den er altså gammel. Den har ikke engang lys i skærmen. Men til gengæld kunne man tage den med på ferie og sådan noget. Så dengang jeg var lille, så fik jeg sygt ondt i nakken, fordi jeg sad og spillede på min Game Boy. Og det var det allerførste spil, og det var måske... Det var ikke for svært for mig, men jeg gennemførte, da jeg var ret ung. Det sjove er, at jeg snakkede med en, der hedder Morten Urup, som laver en podcast, jeg nogle gange er med i. Og han kunne ikke finde ud af remaket, som kom her for nogle år siden. Der kom nemlig en version af det til Nintendo Switch, som I kan prøve, hvis I gerne vil prøve et af de første Zelda-spil, jeg har spillet. Som var det første Zelda-spil. Pro Weapon. Jeg kan også... press and hold. Det skal jeg næsten lige prøve. Så hvis jeg gør sådan her, så holder den her nede. Ah, okay. Det er nice nok. Jeg skal lige trykke på den rigtige knap her. Jamen lige bære over med mig. Jeg har ikke muscle memory nu. Og det der med at hoppe, det skal jeg også lige... en long stick. Sådan, hop. Nå, men hvad hedder det? Jeg har spillet Link's Awakening, og jeg gennemførte det, tror jeg, der var 7 eller 8 år. Så vi var ikke særlig gamle. Og jeg kan huske, jeg gik i folkeskole med en, der hedder Tobias. Og vi spillede det sammen. Og så hver dag, når vi mødtes i skole, så spurgte vi, er du kommet videre? Ja, jeg kom videre. Sådan gør man det. Og så skiftede vi sådan frem og tilbage til, hvem var vi hurtigst til at gennemføre det? Og hvor langt kom vi? Og alt sådan noget der. Og siden dengang, der har Zelda bare været totalt noget af mit yndlingsspil. Hey, var du logget hertil? Er den dejlige duft? Det tænker jeg i hvert fald. Ingredienserne er virkelig gode, når de bliver ristet over en ild. Og de bliver bedre. Det håber jeg, du ved. Nu fik jeg faktisk ikke lige spurgt ham, hvad han sagde. Okay. Hvis jeg roaster dem, så... Bum. Det han bare fortæller, det er, at hvis du rester nogle ting her, så bliver de bedre. Så det er en toasty sky room. Okay, så det er måske lidt bedre godt at vide. Så hvis vi tager et æble her, ikke? Så kan vi droppe det. Og så skulle det gerne. Forhåbentlig. Okay, det skal helt ind i det. Det skal helt derind. Kan det også blive for varmt? Kan det gå helt? Se, så har vi et bagt æble. Så giver det lidt mere liv. Det kan jeg godt se. Nu må det ikke brænde. Toasty sky room. Okay, de må heller ikke gå i stykker. Okay, står de og brænder? Ej, de er kommet for tæt på, tror jeg. Nej, toasty. Jeg har et bagt æble. Prøv lige at se her. Se, så giver det meget, meget mere liv. Vi skal kun spise en af dem her nu for at få fuld liv. Nå, lad os smule ind til Zelda og se, om hun har noget spændende at sige til os. Kom så, Link Man. Kom du. Fuld malle. Jeg ved ikke. Jeg tror sgu lige... hvis man løber tør for stamina, så sker det der. Så kan man ikke løbe ordentligt et godt stykke tid. Så det skal man altså også lige passe på med. Hop. Ej. Temple of Time er i det her spil sådan lidt mere... Er det ikke inspireret af noget asiatisk? Du har et lille skjold. Sådan. Hvad vil du bare? Kan vi... Nej, det kan vi selvfølgelig ikke. Han fik lige lov til at komme op. Og den her pind er sgu meget god. Ja, okay. Jeg har range, mester. Jeg har range. Den er battle damage. Kan jeg nu tage sværet? Ej, nu faldt skjoldet derned. Ej, rip! Jeg vil have skjoldet, mester. Ej, så mistede jeg skjoldet. Ved du hvad? Læg dig ned. Ej, hvor sindssygt. Så mistede jeg det skjold der. Skal jeg lige hoppe ned efter det måske? Et gammelt skjold, og det har 2 i defense.
Og der kan man så presse og holde ZL for at bruge det. Okay, jeg valgte lige at drukne, fordi så går jeg komme op igen. Okay, så mister man et helt liv. Det tænker jeg bare vil gå lidt hurtigere, end det der er i gang med. Åh! Oh. Hvad sker der nu? Det var ikke det, jeg ville. Sådan. Og hvor har vi vores liv her? Eat. Du giver en halv. Okay. Jeg har fuld liv. Det er nok vigtigt. Og hvordan bruger jeg skjoldet, sagde I? Okay, det er sådan her. Stille og roligt. Okay, nu kører vi. Prøv lige, jeg skal bare lige fat spillet igen, mand. Det er lang tid siden, jeg har spillet det første. Altså, det første Breath of the Wild. Ja, det første Breath of the Wild. Det giver ingen mening. Når er vores dejlige Zelda inde på den anden side her? Åh! Oh, adgang forbudt. Aha. Jeg tror, vi skal ud på noget opdagelse her og få fat i nogle evner, sikkert. Før vi kan komme videre. That door will open only to those with sufficient power. Nå, døren åbner for dem, der har kraft nok. Sorry. I did not intend to startle you. It was I that spoke to you earlier. Jeg tror, det må være en sonar, hva'? My arm originally belonged to me. Nå, det er hans arm. I am Raru. Nå, det er Raru. Okay. Det er ikke en reference til Ocarina of Time. Det her, det er Raru. Det er ham, som den onde skikkelse i starten talte om. Forgive me for appearing to you in this manner. Unfortunately, I no longer have a physical form. Nå, stakkel. Han har nok været død i mange, mange år, ham der. In any case, that arm should allow you to open this door. It seems to have lost the power to do so. Så min arm, den virker ikke. Vi skal have gjort noget, så den kan åbne døren, for det burde den faktisk være i stand til at gøre. You might be able to restore it, but you would need to enter a place filled with sacred light. Of course. Why not visit the shrines on this island? Okay, vi skal besøge alle shrinesne på den her ø, og så kan vi få genopbygget kraften i vores arm. Det giver god mening. Det er sådan totalt, altså lidt en udvidet start på spillet, right, hvor man lige lærer spillet. Yes, I'm sure they are the key. Vi er så klar. Ej, hvor er det her spil godt allerede. Og vi er ikke engang startet. Okay, vi skal ud og åbne nogle shrines. Den lukkede dør hedder den her quest. Og så trykker vi nemlig åben her, og så kan vi se, så har vi to forskellige quests, og det er den lukkede dør, og så at finde prinsesse Zelda. Og den kan vi selvfølgelig starte og sådan noget. Så kan vi kigge på kortet. Åh, den viser os faktisk ikke noget. Men vi skal i hvert fald derop. Kan vi se andre? Der er også en, prøv at se helt dernede. Åh, det kan man ikke se. Jo, det kunne man godt. Nå, okay, nu går det hurtigere. Så er det lidt ligesom et første, hvor man siger, hey. Se, så kan man lave et target der. Og så skal jeg nok lige pege den rigtige vej. Så har vi der. Der er i hvert fald to, jeg kunne se herfra. Er der flere, jeg kan se? Der er sikkert også en deroppe. Men jeg kan i hvert fald se to fra her, hvor jeg er. Så lad os komme afsted med det samme. Åh, kan vi hoppe ned her? Au! Okay, det gjorde ikke ondt. Ej, jeg glæder mig allerede til, at vi får sådan et glider tilbage. Tror I, vi har en glider i det her spil en overhovedet? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Hvad så, mester? Der er en, der er en bueskytte. Skal vi nok hans bue? Vi kan tage hans pil. Er det ligesom med det andet, hvor man kan stjæle deres pile? Hvor det sådan er et trick? Hvis du lige skyder efter mig. Jeg skal lige bruge nogle flere pile, før jeg sådan tæsker dig. Kan du lige... Ja, skyd lige efter mig. Yes, ja tak. Jeg skal lige have en pil her. Nej. Spawnede den? Jo, der var... Nej, hvad? Okay, hvor er den hen? Jo. Det kan man godt. Man kan totalt tease dem til at give pile. Ah, det er så fedt. Okay, dude. Nå, vi tæsker ham lige. Au! Jeg ramte mig! Okay, læg dig ned. Ja. Ja, så har vi en bue. Sådan. Press and hold og release. Ja, okay. Så hvis vi holder den her ned. Aha, og så har vi 12 pile. Vi fik lige nakket lidt frem. Det er sgu fint nok, dog. Det er ikke så godt til gengæld, at jeg løber tør for liv her. Han fik lov til at tæske mig. Det er sgu... Wow, hvad sker der? Oh, jeg tror, jeg ved, hvad vi skal lave her. Okay, det bliver spændende, det her. Jeg tror nemlig, at vi skal lære at bygge noget. Det er sikkert det første shrine. Der lærer vi noget ret fedt. Wooden stick.
I har ikke noget på mig, I har ikke. Jeg har spillet det her før. Sådan. Krav, Link. Det første, så tror jeg, vi skal ind i svinet, og tror jeg, vi skal klare nogle forskellige ting derinde. Det tror jeg sgu. Her skal vi så lære at klatre. Det har jeg styr på. Brush room. Det plejer at være sådan, i Breath of the Wild, tror jeg, at hvis man lavede mad med de her rush rooms, ikke? Så kunne man lave mad, der gjorde, at man klatrede hurtigere. Jeg er også ret sikker på, at det er tilfældet i det her spil. Okay. Man skal passe på med at hoppe, fordi man har ikke uendelig stamina i det her spil. Okay, det er så det første shrine. Okay, drenge og piger. Der er jo i det første, i Breath of the Wild, jeg mener, der var sådan 120 shrines. Og det er sådan små, sådan mini dungeons. Sådan nogle små steder, man render i. Så skal man klare nogle puzzles. Og så får man nogle... man får mere liv og sådan noget. Eller man kan få mere stamina. Men det er i hvert fald gode at gennemføre, fordi man får alt muligt. Wow, er de seamless? Ej, okay, den skal load. Fair nok. Jeg troede lige, det var sådan noget, man bare gik ind. Det er det ikke. Jeg skal lige load den her. Okay, den loader forholdsvis hurtigt. Det er godt. Nå, bliver der sagt noget spændende her? Der står, vi kan skip det her ned, så det er nok fordi, at den her animation kan man se 1000 gange i spillet. Der kommer Raru. Er det Raru? Raru? Var det, du hedder, Mester? Så du nåede frem, sagde han. Det her, det er et lysk shrine. Shrine, er det en helligdom? For lang tid siden, så proppede jeg en masse lys, som kan ødelægge ondskab ind i de her steder. Jeg tror, det lys vil give dig en af dine evner tilbage i din arm, som var tabt. Nå. Ræk din hånd frem, siger han. Ja. Hvad sker der nu? Får vi en evne allerede nu? Jeg tænker, vi får en evne nu, som vi så kan bruge til at gennemføre det her sted. En håndevne. Hvad gør den? Jeg håber lidt, det er den, hvor man så kan bygge ting. Ultrahånd. Du kan gribe og bevæge objekter, og så kan du rotere dem og stikke dem sammen med andre objekter. Okay, det virker som, det er den, der er en af de vildeste. Det her, det er ultrahåndevnen. Den tillader dig at bevæge objekter frit og sætte dem sammen med andre objekter. Med den, så vil du være i stand til at bygge rigtig mange ting, og det er stort set alt, hvad du kan tænke dig til, det kan du bygge. Med ultrahånden, brug ultrahånden og få velsignelsen fra det her skrin, det her sted. Shrine, det skal jeg altså lige finde ud af. Helligdom. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad shrine betyder rigtigt. Okay, så gør man sådan her. Okay. Og så tager vi den første, grabber den. Move. Rotate, så holder vi R nede, hvis vi roterer den. Så roterer vi den sådan her. Okay, der er ret mange ting. Knapper og sådan noget, man skal fange i det her spil dog. Så holder vi den her. Nej, vi holder ikke den her nede. Vi holder den her nede. Og så trykker vi grab. Nu skal vi nok holde flere nede. Og rotere. Vi kan vel ikke lægge to her. Det bliver lidt spændende her. Det kan også være det, fordi at vi skal bruge to her til ligesom at holde den ene nede. Det tror jeg måske, det er. Eller også bare fordi, de vil vise, at man skal bruge en lang en. Eller kan man sætte dem sammen? Vi kan klistre dem sammen. Jeg tror, det er det. Nu har vi lavet en lang en. Den er sygt lang. I må ikke klippe det her ud og bruge det i en anden kontekst end det. Så det er sådan, det er. Og vi kan touche med den sidste også. Og så kan vi få den længste hele... Jeg skal lige lade være med at trykke på den der hele tiden. Det er den længste i hele verden. Prøv at se, hvor lang den er. Det er sikkert meningen. Okay, så jeg tror kun, man skulle bruge to for at få fat i den der. Men prøv at se, der er en kiste deroppe. Så jeg tænker, at det der var ideen, der, at den her, den var simpelthen ikke lang nok til at få fat i kisten. Men hvis man sætter alle tre sammen, så kan man nok selvfølgelig få fat i kisten. Så hvis jeg nu sætter den her op, kan jeg så få fat i kisten. Jeg føler mig allerede som om, jeg har sådan 200 IQ her. Hvad har vi i kisten? Ej, det bliver sjovt, det her. Det er sgu da mega fedt at finde på. Jeg skal lige fat controlsen. Så får jeg noget amber. Og det kan man bruge til alt muligt. Ja, fair nok. Jeg tror, vi skal tage den her med. Det skal vi vel ikke. Nu skal vi lave noget vildere, ser det ud til. Der er noget, der kører på tværs deroppe. Okay, det er hintet.
Lav sådan en her. Okay, det kan vi godt lige finde ud af. Jeg bliver seriøst lidt mere. Okay, så hvis vi lægger den her ned. Så hvis vi lægger den her ned. Okay, vi kan også kravle på den. Ej, hvor griner den. Okay. Så igen, så hvis vi lægger hvis vi lægger den her ned. Så hvis vi roterer. Åh, vi har vertikal rotation. Okay, hvis vi lægger det her ned sådan her. Cool, cool. Og så skal vi så gøre sådan, at vi kan komme derover. Hvad gør kuglerne dog? Kan man bruge kuglerne til et eller andet sjov? Ej, det er bare det der hvor den bliver holdt. Jeg forstår. Jeg tror altså bare, at vi skal klistre den her fast. Så hvis vi roterer. Oh, vertikal. Jamen. Hvis jeg nu gerne vil vende den om, hvad gør jeg så? Okay, jeg skal lige fange det, men jeg tror, at det virker. Og så trykker vi attach. Aha. Mhm. Og så sætter vi den her på den her. Er det ikke sådan noget, vi skal? Det tror jeg, det er. Jeg ved ikke lige, hvad, om jeg skal bruge den der kugle til noget. Men jeg tror i hvert fald, at... Jeg vil med! Hop. Jeg skal lige huske, hvad for en knap der var. Hop. Det var lidt nøjere. Okay. Ja. Det klarede vi da meget godt. Okay, så tror jeg, vi har klaret det her tempel. Nå. Okay, det er der jo sindssygt mange puzzles i, det her. At vi kan løse. Der er folk bingen mig bamler min tid i min punkt. Jeg tror, det er fordi, der er sygt mange, der har set mit opslag. Du har gjort det godt i at nå det her sted. Hvad siger de mere? Vi tilbyder dig det her lys, som vil rense noget af ondskaben, som er i dig. Og kan videre, man så er fuldstændig renset, at ens arm bliver mindre og mindre sort. I takt med, at man får åbnet op for alle de her shrines. Det kunne faktisk godt være tilfældet. Kan vi se, at det sker? Fordi... må vi se? Kunne det være det, der er tilfældet? Kommer der sådan lige sådan en plop? Det ser ud som, der røg noget af det der gloom ud. Det må være det der gloom, ja. Hvad blev det sagt ellers? En krystal, der lyser med lys. Og kan fjerne ondskab. Vi har fået én lysstem, så vi får fuld liv. Må lyset vise dig den styrke, som du har brug for. Det er noget den stil, der blev sagt. Det var ikke helt, der blev sagt. Igen, jeg er ikke professionel oversætter. Jeg synes bare, det er fedt at oversætte det, for der er rigtig mange, der kommer op til mig og siger, hey Jørgen, det er fedt, du oversætter, fordi vi forstår ikke engelsk. Så jeg håber, I synes, det er okay. Jeg ved godt, der er mange, der forstår engelsk, som bare tænker, hvad laver ham der? Det er der altså mange, der ikke gør stadigvæk. Du gjorde det meget godt i at komme igennem det shrine der, den helligdom der. Og du har fået en evne tilbage, det er vidunderligt. Hvis du besøger og klarer to flere af dem, så vil du være i stand til at åbne tidstemplets dør. Du vil måske gerne markere med pins de forskellige steder. Okay, det ved jeg godt. Jeg har allerede gjort det, men tusind tak. Okay, så det han lærer os nu, det er, at vi kan bruge... vi kan sætte pins ned. Okay, men vi kan i hvert fald se et heroppe. Hvordan var det nu overhovedet, man kom ind i den her? Okay, det er fordi, jeg er en idiot. Der har vi en sat. Og dernede, der er nummer to. Okay. Okay, så ved vi, hvor de er. Så tænker jeg lidt, at det ser ud som om, at for at komme derhen. Og jeg tænker, det er derhen, vi skal hen. Der er nok flere måder. Men vi kan i hvert fald komme herhen ved at bruge den derovre og de der ting der. Og det var der, hvor vi var på vej op før. Og jeg tænker, det er det, vi skal. Vi jumper! Nej! Nå, okay, det gælder som vand. Jeg var lige sådan, nej, nu får jeg skade. Okay, det kører. Øj, det var skidt, det der. Ja. Ej, og så, hvad hedder det? Da jeg var lille, så er et af de spil, jeg glæder mig allermest til. Det var Ocarina of Time, som jeg har her. Det viser jeg lige hurtigt igen. Så Ocarina of Time. Det udkom i 1998. Der var jeg 10 år. Jeg havde jo spillet Link's Awakening. Og jeg kan bare huske, der var så mange ting i bøger og alt muligt om, at Ocarina of Time snart ville komme. Og det blev bare udsat, og det blev udsat. Og dengang, der var, altså... ikke Ocarina of Time, men...
Link's Awakening var et 2D-spil. Og så var det bare sådan helt vildt, fordi det så simpelthen så vildt ud, at det var et 3D-spil, Ocarina of Time. Det ser forresten ud som om, vi kan bruge vores amiibo allerede. Ingen. Se, nu skal jeg lige... Jeg vil faktisk gerne lige finde ud af, hvordan det har virket. Jeg har altså lidt svært ved at regne ud, hvordan man roterer dem den rigtige vej. Okay. Jeg tror bare, det er mig, der ikke lige fatter noget. Det kommer lige om lidt, tror jeg. Så tager vi den her. Det er jo egentlig det samme, som vi gjorde før. Hvorfor er der to? Er det fordi, den svinger for meget, hvis der kun er en af dem, der er på? Okay, nu må vi lige se, hvad der sker her. Vi prøver at hoppe op her. Okay, den begynder at slide helt automatisk. Det er meget godt. Tror I, den vipper for meget? Og hvordan sætter vi det sådan lidt gang i den? Kan vi stå på den? Og så sige... Dude, flyt dig. Vi skal nok sætte den i gang her. Ikke sådan der. Hvis vi går herud. Slide. Ej. Okay, kan vi vide, om der er et eller andet, vi kan sætte på? Hvad hvis... Der er sådan... Ej, vi har jo ikke noget sejl, jo. Ej, jeg tror bare, den skal bevæge sig. Måske er det, fordi der er for meget på. Hvis vi nu sætter den her. Er det så ikke... Jo, så kører den. Okay, det var ikke dummere, eller smartere, eller klogere, eller mindre klogt. Jeg skulle bare lige sætte den rigtigt, så den fik noget momentum. Jeg mener, at man senere i spillet får sådan nogle ting, man kan sætte på. Og så kan man sådan... det minder mig om. Så kan man få sådan blæser og alt muligt. Yes, jeg fik en firefly. Dem skal man snige sig ind på. Hvad har vi her? En økse? Vi skal nok lave et puzzle her lige om lidt. Hvad siger mesteren herovre? Hej, mester. Hvad så, mester? Kig fremad. Og så kæmpe mod det lige på. Hæ? Undskyld mig, jeg var lige helt absorberet i at fælde træ. Kan du også lide at fælde træ? Man hopper, man ødelægger et træ, og så kan man samle ting sammen. Okay. Han snakker bare. Han snakker bare om, at han virkelig godt kan lide og hvad hedder det? Og hammer 3. Og hvad hedder det? Det, der er pointen med det, det er, at det er jo ikke super vigtigt, det her. Det var bare sådan noget flavortekst om, at vi skal lære at potte 3. Der er vores ven. Du har en lille båd der. Jeg ser, at de stadig virker selv nu. Vi skabte de her robotter, så de kunne hjælpe os med alt, hvad vi havde brug for at få lavet. Og vi var virkelig glade for dem. Jeg har aldrig regnet med, at de ville blive ved med at arbejde den dag i dag. At det arbejde, de laver, ikke har noget mål. Det er jeg faktisk lidt ked af. Nå, han er lidt ked af, at de bare arbejder, men de ikke har noget mål sådan i livet som sådan. Vi tager sådan en af dem her, så det man kan, ikke? Det er, at vi kan prøve at lave vores båd sådan lidt bedre her. Og så er det jo bare... Jeg forstår ikke, om vi skal bruge båden her. Der er da ikke noget vand lige her. Det forstår jeg ikke helt. Au! Mega construct, okay. Og hvad skal vi bruge det til? Måske er det egentlig bare meningen, at vi skal se, at vi kan lave en båd. Fordi så kan vi huske det senere, når vi så skal lave en båd. For jeg føler ikke, at vi skal bruge den lige nu. Jeg tror bare, at vi skal videre. Det tror jeg i hvert fald. Vi smutter. Og måske skal vi faktisk bruge... Ved du hvad, jeg tror, det er fordi, vi skal sætte dem her. Ja, jeg tror bare, det er det. Så hvis vi nu hapser en af dem her... Og så sætter vi den her ned på plads. Er det ikke bare det? Eller er det fordi, de skal være lange nok? Er de ikke lange nok? Jeg forstår. Okay, spillet siger, Jørgen, lær lige det her. Så du flækker den her. Og så flækker du den her. Yes, okay. Spil nu spillet, som de siger, du gerne skal gøre det. Og så laver vi en rigtig, rigtig lang en. Og nu skal jeg... Seriøst, jeg skal lige huske knapperne. I'm so sorry. Så vi tager sådan en her. Og så klasker vi den sammen med den her. Thatcher. Og så tager vi. Nu har vi en lang pind, regner piger.
drenge og piger. Hvis vi havde en hund, så ville den gå amok nu. Den ville være glad. Så tror I, den kan holde til det? Det kunne den i hvert fald. Sådan. Det er sgu da meget fedt. Så er vi over på den anden side. Hvor tæt er vi egentlig på den næste shrine? Er det ikke lige deroppe? Nej, ikke helt, men det er heller ikke langt væk. Hvad, kan vi bevæge dem her? Det kan vi godt. Nå, sygt godt. Og her kunne vi da godt bruge en båd, eller hvad? Ej, vi kan vist godt svømme over, fordi der er de der åkander. Oh, måske vil han lære at skyde ting. Ja, jeg kan godt lige finde ud af, at man kan gøre sådan her. Ej, jeg ramte den ikke ordentligt. Old Bow Plus. Ej, nu lærte jeg det faktisk ikke. Jeg trykkede ikke ordentligt. Ej, jeg er en idiot. Så hvis vi holder den her nede. Ah, så kan vi gå til siden. Yes. Okay. Hvad har vi? Har vi gode ting her? Vi har en pipe. Vi har en til af dem her. Skal vi virkelig bruge dem til at komme videre? Eller hvad er det her? Den kan vi bare sætte som vi vil, eller hvad? Sygt nok. Nå, okay. Jeg har ikke helt fundet ud af... Okay, hvad skal vi bruge dem til? Skal vi bare klatre op på dem, eller hvad? Okay, der er en hule hernede, hvor vi kan komme op. Kom så, dude. Yes, hvad siger du? Ah, jeg elsker det her sted, hvor jeg kan kigge på tidstemplet. Ah, det tog mig... Jeg bruger altid et øjeblik her for at kigge på det, når jeg kommer her forbi. Tidshaven var utrolig stille. Det var kun lyden fra tidsklokken, jeg kunne høre morgen og aftener. Det var som om, at alt skiftede en nat. Det var et vidunderligt time. Okay. Okay, han fortæller bare lidt om, at han... Ja, det virker som om, han har været alene her i tusinder af år, eller sådan noget. Oh. Ej, nu fik jeg den ikke. Ej, jeg vil have skudt den der og fået noget mad. Ej. Læg dig ned. Kom så. Kan jeg få noget mad? Raw meat. Okay, vi får noget mad. Altså, kød bare var ret godt til, til at kugge. Er vi egentlig her? Nej, det er herovre, den er. Den er derovre, den vi skal hen til. Ui. Kan du lægge dig ned? Ja, tak. Jeg skal lige have så meget mad som muligt, fordi det kan godt være, at det går næste afsted. Kan vi lige finde en lille bål eller sådan noget? Det kunne også være godt. Vi smadrer dem her. Ja, det er sådan, som de har de... jeg tror, vi skal lave et... jeg tror sgu, vi skal lave et... En lille båd her. Der er mange af dem her. Hvad laver I her? Er sådan nogle bøller? Øj. Læg jer ned. Hvad så, mester? Øj! Min stik gør nas. Den har det ikke godt. Hvad sker der egentlig, hvis jeg skyder dem i face? Ah, hvis man skyder dem i face, så ryger de rundt. Okay, det er ret fedt. Jeg skulle lige så sige, der er nok en måde, hvorpå vi kan... Hvis du nu rammer dig lige i ansigtet, ja, så ryger den også ned. Okay, så de her svage punkter, dem der. Vi får en lille chest for at klare dem alle sammen. Og hvad har vi i den? Er det noget mere amber, eller hvad er det her? En opal? Okay. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Det går så nok. Er der noget der? Okay. Det var ikke sådan, vi skulle bruge dem. Vi skal i hvert fald have noget mad. Okay. Vi fik spist nogle toadstools. Så nu har vi spist masser af svampe. Nu er vi glade. Og forhåbentlig ikke mærkeligt i hovedet. Fordi vi har fået sådan en LSD-trip eller sådan noget eller andet sindssygt. Men det kører. Hvad har vi her? Lad være. Vi skal derop. Drengerpiger. Jeg tror, vi skal lave det, jeg troede, jeg snakkede om lige før. Okay. Det her, der har jeg set i trailerne. Jeg har set, hvad man skal her. Det har jeg glædet mig til. Kan man bare tabe den hurtigt? Ja, okay, man kan bare tabe den hurtigt. Jeg behøver ikke at vente. Jeg behøver ikke at holde knappen nede hele tiden. Hvad har vi her? En tohåndet økse. Ja vel. Måske lidt voldsomt til dem her. Lidt voldsomt. Jeg kan bare slå jer. Ej, chuchus.
Ej, I er stadig med. Jeg tror, der er Tychus er med i næsten alle spil. Jeg tror ikke, de er med i Ocarina of Time, men næsten alle spil. Og vi kan lige få en sten her. Skal vi bruge stenen til noget? Det ved jeg sgu ikke. Og skal vi lige smadre et træ ned, så vi kan lave det sådan lidt bredere, vores båd. Tror jeg sgu lige, vi gør. Ui, der røg. Det er ikke helt dumt at have et Korok-blad. Så kan vi blæse i hvad hedder det? I vores sejl, hvis vi ikke lige kan få den til at blæse. Okay, og hvad gør vi så her? Jeg er sgu ikke så god til det der. Okay, jeg ved ikke helt, hvordan jeg gør det. Er det fordi, jeg kaster den ind i ting, eller hvad? I do not know. Okay, den skal vel være midt på-agtig. Så, nu er den klistret godt fast. Er det det, vi prøver? Er det vores sejltur nu? Er det os, der sejler? Drenge og piger. Hej. Og afsted med os. Så håber jeg, at dele med det virker. Så er problemet. Fik jeg et Korok seed? Nej, Korok blad. Jeg synes ikke, det er i mit inventory nogen steder. What? Oj, han kaster på os. Hvad laver du? Kan du gå væk? Du skal ikke ødelægge min båd. Din lømmel. Kan du gå væk? Læg dig ned. Lømlovic. Ja, kan du komme væk? Okay. Ej, han er ude på ballade, ham der. Det er helt vildt. Okay. Så kan I se heroppe. Der er et tempel heroppe. Vi burde også lige have smadret nogle af dem der. Nå, men vi blæser bare stille og roligt i mål her. Det er sgu meget fedt lavet. Seriøst, det her er et spil, ikke også? I Breath of the Wild, der findes... Hvorfor kan jeg ikke komme op der? Okay. Breath of the Wild, der er stadigvæk den her dag i dag folk, der viser sindssyge ting, man kan i det spil. Fordi folk bare stadigvæk finder vilde ting at lave. Og der... Jeg føler lidt... at man kan halvdelen af det, man kan i det her spil i Breath of the Wild. Jeg tror, i det her, ja, det jeg prøver at sige, det er, i det her spil, der tror jeg, man kan 10 gange mere, end man kunne i Breath of the Wild, så det kommer til at blive endnu mere sindssygt, hvad folk gør for at gennemføre spillet. Du skal ikke undre mig, der er nogen, der sådan står på hovedet og sætter sådan tre ting sammen, og så har de bare lavet et eller andet sindssygt, som gør, at man kan, man kan gennemføre spillet sådan mega tidligt. Okay, kan vi vide, hvad vi får her så? Tror I, vi får en ability, hver gang vi gennemfører noget? Hvad er det derovre? Hvad er det? Og det er bare en væltet ting. Det var ikke så vigtigt. Nå, ham der, han vil gerne med ind. Du skal ikke med ind i templet, mester. Du trykker på den der, så kan du bare ikke komme med. Så skal du lære det. Men ja. Jeg fik Ocarina of Time. Og så meget kort tid efter, eller noget tid efter, der kom det her spil, som hedder Majora's Mask. Au, jeg blev lige slået. Som hedder Majora's Mask, og det er altså også et af mine absolut yndlings Zelda-spil. Det er meget, meget, meget anderledes. Ej, det ser godt ud. Altså, jeg har prøvet de her plastikæsker på, fordi det her pap, det er jo bange for at gå i stykker. Så nu tør jeg godt at røre ved dem, uden at profit fingre på. Nyt tempel. Kunne vi komme til at ødelægge ting her? Aha, så du har noget af det her. Nå, tag din højre hånd frem. Ja, vi får nok en ability, så. Og hvad er det for en ability? Og hvad kan den? Er det et svær? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det her er. Jeg tror, vi kan begynde at sætte ting på vores svær. Den hedder Fuse. Det betyder at sætte ting sammen. Du kan sætte ting sammen på dit våben eller dit skjold for at gøre dem bedre. Man ødelægger vist ting. Det her, det er sammensætningsevnen. Den tillader dig at sætte noget, der er i nærheden sammen med dit våben eller skjold, og gør dem bedre. Hvorfor tager du ikke det svært op frem, og så lidt længere fremme, og så prøver noget på det? Brug Fuse, og så kan du gøre det her i det her. Brug Fuse til at gennemføre det her sted. Så hvis vi holder L nede, og så kan vi... Der er virkelig mange ting. Se, så nu kan vi vælge Fuse her. Okay, og så tager vi sværet her. Vent lidt. Og så trykker vi hvad? Vent lige lidt. Så det er den ting, man har på, eller hvad? Så hvis vi trykker Y. Nej, jeg tror, jeg tager sværet. Hvis vi dropper det her. Jeg gider ikke have det her lort. Så tager vi vores rusted claymore. Og så gør vi det, at vi fuser den med den her. Så hvis vi trykker Y her, så er det med vores svær. Og så har vi simpelthen +2 damage
Og vi har en stor sten på vores sværd. Okay. Og så trykker vi Y her. Oh, og så flækker vi ting. Ej, det her bliver sjovt. Åh, oh, der er en kiste deroppe. Ah, kan vi bruge dem her? Før jeg lige bare smadrer kisten. Så skal jeg... Okay, det skulle jeg så ikke. Det skulle jeg overhovedet ikke. Hvad er det for nogle ting, vi kan spice sammen her? Så hvis jeg smadrer den her, så kommer der en... Nej, så ødelagde jeg kisten. Nej, okay, kisten er derovre i hjørnet. Jeg troede lige, jeg havde flækket det der kiste. Ja, kom så. What we got here? Og hvad er det? 5. Okay, det er bare 5 pile. Klap af, Jørgen. Jeg troede lige, det var fedt. Kan vi proppe kisten på et våben, by the way? Så hvis jeg gør sådan her. Og hvis jeg... Ah, okay. Det kan man ikke. Fair nok. Det havde været OP. Det havde været ret sejt. Men det kan man ikke. prøv lige. Ah, jeg tror, jeg ved, hvad de vil have, man skal lære her. Okay, det er en ildfrugt. Okay. Ej, hvor sejt. Ej, det er virkelig sejt. Nu tager jeg lige alle sammen. Så jeg tror, man kan tage sin bue frem. Og så kan vi trykke select material to attach. Og det var slet ikke det, jeg ville. Men vi vil gerne attache den her. Og så bliver den ild. Fordi det her, det var en brændende item. Ej, hvor er det fedt. Og så falder den der ned, fordi... Jeg elsker det her, drenge og piger. Okay, hvad har vi så? Og det er en lille nøgle. Ah, vi skulle nok have klaret det her for at komme videre i det her shrine. Okay. Jamen, så kan vi simpelthen opgradere vores pile og vores våben med ting, vi finder ude i virkeligheden. Hvad sker der egentlig, hvis jeg ødelægger dem her? Er det meningen? Kan vi ikke bare lade være? Gider vi da ikke. Okay, så det er nøglen til at komme videre. Der var ikke nøgler med i det sidste spil, altså i Breath of the Wild. Så det her, det er helt nyt for mig også, at der simpelthen er nøgler. Oh, let's go. Måske skulle jeg lade være med. Jeg trykkede faktisk let's go. Det var faktisk det, jeg ikke skulle. Okay. Nu skal vi nok kæmpe mod nogen her. Der er egentlig noget, jeg kom til at tænke på. Kan jeg ikke tage billeder af fjender, ligesom i Breath of the Wild? Det kunne være, at jeg lige skulle gøre det. Please. Nej, vi kan place begin. Jeg tror ikke, vi kan det endnu. Fair nok. Okay, og vi har nogle items her, som vi sikker... Wow! Den gør nas. Okay, det gør da mulle. Mega nas. Hvorfor gjorde det så nas? Hvad gør de? Okay, det er mere, hvis man har våben, eller hvad? Okay, lad os lige attach et eller andet sjovt. Chuchu Jelly tror jeg nok, den får til at fryse. Okay. Your bow is badly damaged. Oj, den har lang range. Den havde mega lang range. Det er sikkert sådan noget, hvor vi skal finde ud af, hvad den er svag mod. Hvad så, mester? Hvad er du svag mod? Hvad er du svag med? Det kan også bruge de her abilities. Okay, sindssygt. Okay, helt vildt sindssygt. Væk. Ej, den gør sgu da nas. Construct bow. Okay, det er en bedre bue. Den gør sgu da super nas. Og jeg kan ikke have flere våben med mig. Jeg tænker lidt, at vi skal smide nogen. Fordi det her, jeg har godt nok noget ral med mig. Jeg tænker, at det der, det er bedre at tage en... You can't carry any more melee weapons. Jamen, jeg har sgu da lige. Sådan. Jeg trykkede på den forkerte knap. Det er derfor, jeg ikke havde smidt den ud. Hvad er det her? Jamen, hvis jeg nu gør sådan her. Havde der så været ild i dem? Og hvad fik jeg ud af det? Jeg fik ikke noget ud af det. Det forstår jeg ikke. Det kan være, at vi skal bruge dem til noget andet. En long stick. Vi kan sikkert have... Jeg skal altså lige finde ud af, hvad det er, spillet ville have lært mig med det her våben. Så hvis vi dropper den, sætter en lang pind på, så har vi også været haft lidt afstand til den. Og så havde trykket fuse. Okay, så kan vi have stået lidt længere væk fra den. Det giver super god mening.
Og så går vi ud og tæsker den. Så er det faktisk være fedt, hvis jeg lige havde taget til dem her sammen. Ej, hvor sjovt. Ja, okay, så den giver mere damage nu, fordi jeg har kigget på den. Det giver super god mening. Jeg dræbte den bare på den dumme måde. Den havde sikkert også været sådan noget super effektiv mod den, eller et eller andet i den stil. Her skal... Og vi kunne også have brændt... Okay, vi kunne også have brændet... Brændet. Vi kunne have brændt det, der var noget under den, så han havde taget skade. Er det sikkert? Ej, hvor fedt. Hvordan er det... Wow. Hvordan er det, hvis jeg gør sådan her? Og tager et våben, jeg ikke har gjort det på endnu. Kan man bare gøre det... Okay, det kan man bare. Og jeg kan også bare gøre det med den her supporten på mit shield. Så har jeg en sten på mit skjold. Jeg ved ikke, om det er godt. Men nu har jeg det. Okay, nu har vi tænkt på alle vores våben næsten. Jeg har tænkt på... Oh. Okay, det var ikke kort nok til at slå den. Hvor var psykopat ting, der var god nok til at slå den i stykker? Okay, vi skal bare slå lidt mere. Vi kan godt. Okay, så sten ødelægger sten. Det giver også god mening. Okay, det var et fedt shrine. Det er en fed ability. Okay, jeg skal lige være lidt klogere, lidt hurtigere til at sætte ting sammen og fuse dem og sådan noget. Men jeg tror, jeg har fanget ideen. Du har gjort det godt i at nå det her sted. Jamen, tak skal du have. Jeg er også glad for, når jeg bliver rust. Tak skal du have. Vi tilbyder dig det her lys for at rense dig for ondskab. Tak skal du have. Jeg drikker lige noget af det her. Okay. Og der forsvinder forhåbentlig noget ondskab. For vores små fingre, skulle jeg til at sige, men det er vores arm jo. Det er vores arm. Uha. Jeg var fuldstændig op at køre over spillet var kommet. Det ser sådan her ud. Og der er den her ting. Den her historie inde i. Den her forudsigelse inde i spillet, kan jeg se. Kan jeg vide, om der er nogle hemmeligheder der? Må lyset, du søger, give dig styrken, du har brug for. Ah, nu kan vi begynde at skippe dem. Nu begynder de er ens nu. Så skal vi bare til det sidste af dem, og så kan vi komme ud af det her sted. Sådan, og vi er ude. Link, siger Constructen herover. Jeg kommer, der er noget, jeg har glemt at give dig, nemlig. Hvad har du glemt at give mig? Du må være venlig at tage den. Hvad er det? Måske lærer vi ikke, at vi sætter noget elektricitet eller et eller andet på vores ting. Nej, hvad er det her? Energy cell. En gave fra en sonar. Robot. Den er lavet til at have på bæltet, og der kan give strøm til sonar værktøj eller ting. En energicelle. Den kan bruge, du kan lave sonar devices. Jeg kan ikke vise, hvordan den virker her, for der er desværre ikke nogen ting. Men der er nok noget herover. Men der er en derovre på den anden side af hulesystemet, der kan vise dig, hvordan man bruger den. Okay. Jeg håber, du kan bruge den til noget. Tak skal du have. Ved hvad, så det er den her gør, fordi det, jeg har læst lidt op på det. Så der er mange af de her ting, vi laver nu, som vi simpelthen kan... vi slår hårdt nu. Det kan totalt godt betale sig at sætte ting sammen. Jeg vil gerne have den her med. Ej, jeg kan ikke have flere melee weapons med. Jeg tror lige, jeg skal smadre et eller andet... Good. Hvorfor gør jeg det der hele tiden? Det er den her, du skal trykke på. Yes, jeg vil gerne have den her sten med. Eller sten! What? Det er en pind, Jørgen! Det er sgu en pind. Okay. Der er to dudes der. Og nogle chuchus. Kan de... de slår på chuchusene. Au! Jeg kan ikke lide, når de har de der lange her. Jeg skal ikke hoppe lige bagud. Chuchuen nakkede der bare. Så kunne du lade være med at angribe chuchuen. Der døde en af mine buer. Kan du... Gå væk, Chuchu. Du skal ikke angribe mig. Det er kun ham, den anden, du må angribe. Yes. Ej, det er allerede super fedt, det her spil. Jeg glæder mig så meget til anmeldelserne. De kommer op for mig lige om en time. Så ser jeg dem på dem. Det er så sygt, at man troede, jeg skulle spille det på udgivelsesdatoen. Det, der sker, det er, at jeg får tilsendt spillene af Nintendo. Og så tror jeg bare, at Danmark var lidt hurtigt. Okay, ham der, han har lavet et eller andet. Ham skal vi nok lige passe lidt på med. Okay. Vi kan også bare snipe ham lige i face. Jeg har spillet Fortnite. Du skal ikke gøre det der i hvert fald. Ham der, han har ild i sit våben. Han gør nok nas. Okay, jeg tror måske, det vil være en god idé, hvis vi gør sådan her.
og så power den op. Fordi så er hans våben... Ja, så er det slukket! Det er slukket våbnet! Fordi det tror jeg er bedre... Ej, jeg må nok heller lige heale, fordi... Hvem ved, hvor ondt det gør dem her? Jeg har bare ikke særlig meget liv. Okay. Seriøst? Ej, det er ret smart i kamp, det her. At man sådan lige kan opgradere sine ting. Der er endnu en stik der. Ej, jeg skal lige fatte det her. Okay, den er næsten ødelagt nu. Ej, men de går til gengæld... De giver meget næsten og... Der er faktisk ikke rigtig... Jo, jeg kan godt smide den der væk. Og så tager vi den store pind med. Og så ser vi, om vi kan fuse den med et eller andet sejt. Jeg skal ikke bare tage en sten til her. Nej, jeg skal ikke kaste med den. Yes. Og så gør vi lige på pinden. Vi kunne have taget en spidspind. Hvad laver jeg? Kan jeg fuse noget nyt? Nej, jeg skulle have taget den der. Den der, der sejrer. What? Okay, jeg dummer mig lidt. Sådan er det. Hey, tror jeg, vi kan lige få en lille fisk her. Nej, fisk! Ja. Hvad så fisk? Okay, vi skal lige have noget fisk med. Prøv lige at se den her lange en. Okay, der må gøre næs. Ej, øksen havde været sejt. Discovery står der. Det er en hule, vi har fundet. Bright Bloom Seed. Den giver lidt lys. Dem her, de giver lys. Okay, jeg tror, du kan sætte dem på, og så så tror jeg simpelthen, man kan bruge dem som en lygte, tror jeg. Og det her, throw them by fly farther. Når man har den her, når man har en vinge på, så kaster man ting længere. Og den her, den gør, at den gør, at ting følger efter. Så den gør, at den simpelthen, den gør dem, søgende. Det minder mig sgu da om. Jeg kunne sgu da have løbet tilbage og få en økse. Ved du hvad? Jeg har sgu da et våben, jeg kunne have gjort det på. Ved du hvad? Vi løber tilbage og får øksen. Okay, så vi kan fuse her. Så hvis vi nu gør sådan her, så får vi en økse på. Altså, okay. Det ligner en økse nu. Vi har lavet en økse, drenge og piger. Yay! Okay, den giver lige så meget skade som den anden. Den er sikkert hurtigere dog og gør sikkert... Ja, det ved jeg sgu ikke. Den kan i hvert fald nok choppe træer ned. Det tænker jeg ikke, den her kan. Den her med stenen på, den er nok bedre til at smadre sådan noget der. Wow, what is that? Hallo, dreng. Wow, du skal da ikke gøre det der. Kan du lægge dig? Oi. Er du god eller ond? Er du ond eller god? Du er... What? Okay, det var en eller anden. Okay, nu læser jeg ikke, hvad det var, fordi jeg tænkte lige, at jeg ville smadre den der. Okay, det må vi lige finde ud af, hvad jeg er bagefter. Vi skal sgu da lige tæske de her ting. Vi har noget flint. Jeg tænker, flint, det bruger vi til at lave bål og sådan noget. Ej, hvor er det fedt, det her. Jeg var faktisk lidt i tvivl om, hvordan om det ville være fedt at sætte ting sammen på den her måde. Man kan sælge de her ting for mange penge. Men det har også en fuse ting. Jeg tror, det kan sætte ild til rigtig meget. Fordi det er en loopy. Det vil i hvert fald give mening. Det her, det er super grinerens lade. Det er sådan lidt... På en eller anden mærkelig måde er det sådan lidt ligesom Minecraft. Jeg ved ikke, om I kan følge mig i det. Bright Bloom Seed. Get some flint. Hvad er det? Giant Bright Bloom. Radiant large amount of light. Tror jeg, vi kommer ind et sted, hvor der bare er sådan helt mørkt. Skal vi lige prøve noget? Prøv at se, hvis jeg skyder den her vej nærmest. Sådan helt modsat. Og så vi tager et øje. Og så gør sådan her. Okay, det var lidt for voldsomt måske. Jeg tror sgu ikke, det virkede lige der, fordi den var lige ved siden af os. Det går nok. Vi må lige prøve det udenfor. Og hvad har vi her i? En tunik. Det kan være, at vi skal have noget tøj på. Ja, vi har faktisk ikke noget tøj. Det kan jeg da godt se. Det var heller ikke, fordi den, jeg lige fik der, var særlig god. En i forsvar. Wow. That was so nice. So nice. Nu tror jeg, at vi skal lære noget, der bliver lækkert. Det her, det er en stamina ting her. Okay, mester. Har du noget at fortælle os? De konstruktioner, vi lavede, de robotter, det var de første, der blev bygget, og derfor lavede vi andre. Vi lavede nogen til at lave mad, nogle robotter lavede andre robotter. Og de er her stadigvæk. Nogle blev gode til at lave alt muligt. Okay.
Du burde bruge tiden på at lære dem at kende og tale med dem. Det skal jeg nok. Så det, jeg tror, vi skal lære nu, prøv at se her. Det her, det er sådan en, der bliver poweret. Okay, har du noget at sige til os? Der er desværre en, den er gået i stykker den måde, vi på, hvor man normalt kommer over på den anden side af vandet. Og vi, det er faktisk her, vi plejer at sende ressourcer over. Det eneste, der er okay, det er, at ingen er så gået i stykker. Og, eller, nej, sonar-devicen er ikke gået i stykker. De her ting, vi skal bruge, er ikke gået i stykker. Og nu forklarer han, hvordan man bruger det her. Det her, det er et sonar-device. Det er en device, det betyder genstand. Det her, det er en sonar-genstand. Eller, det her, det er en fan. Det er en blæser. Og den kan give vind, når du slår på den. Og vi har alle mulige forskellige slags. Den bruger bare energi, dog. Så du skal bruge en energicelle. Ah, du har allerede en. Ah, den har energi, som du kan bruge til at bruge det på dem her. Ah, men de er ikke uendelige. Okay. Du kan bruge dem, og det er rigtig gode at bruge. Yes, okay. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan klare det sådan uden alt for meget. Så det vi skal gøre, vi skal... Wow, what? Ah. Nå, vil han ikke have, at vi tager hans ting, eller hvad? Nej, han vil ikke have, at vi tager hans ting, eller hvad sker der her? Vi har brug for dem her. Der er ting nede nær vandet, som du kan bruge. Ah, jeg forstår. Okay, jeg er også bare en idiot. Så stjæler jeg hans ting. Det vil han bare ikke have. Så vi lægger nogle ting her. Vi klister dem her sammen. Yes. Klister endnu en sammen her. Og så skal vi vel have... Eller, det behøver vi måske ikke. Ah, sådan. Vi behøver måske ikke et sejl, eller hvad? Det er måske bare et sonar-device, vi skal bruge, eller hvad? Eller skal vi have 4 af dem her, så vi ikke tipper. Eller er det for meget? Så er det for meget. Okay. Så, nej, jeg vil... Okay, unstick. Sådan. Ah. Man kan simpelthen unstikke dem. Sådan her. Og så tager vi dig. Så roterer vi. Og så skal vi have dig til at blæse den her vej. Skal du gøre det ovenpå, eller skal du gøre... Jeg tænker, du skal gøre det her. Og vi har en til her. Og dig. Gør vi det sådan her med. Tror I det her virker? Ej! Jeg sætter den ikke til at klistre, fordi jeg er en stor idiot. Nej! Nej! Klister! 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 Yes! Attach. Og så gør vi sådan her. Okay, det er spændende, om jeg har lavet... Er det overhovedet derovre, jeg skal hen? Lad os lige se her. Jeg tænker, at vi skal derhen. Ja, okay, jeg tror, det er helt rigtigt. Så det vi gør, det er, vi hopper ud i vandet. Hopper op på den her. Jeg synes måske ikke, at du peger den rigtige vej lige nu. Vi skal sgu nok lige have den her til ikke at dumme sig. Så hvis vi nu sætter den her, hvor der er sådan lidt... Ja, og så slår vi på dem. Oj, så begynder den at blæse. Her kommer Jørgen. Ej, det er godt. Okay, så kan man se, at den bruger energi. Jeg tænker, at vi kan opgradere batteriet i løbet af spillet. Det tror jeg i hvert fald er planen. Så hvad har vi herovre? Hallo, Mr. Jægel. Ej, yes. Hvad så? Har du noget at sige til os? Har du lyst til at sige, at vi er dygtige? Jeg synes, vi er dygtige. Åh, skal du i den her retning? Det er ret slemt heroppe, så pas på de områder, eller områderne. Skal jeg fortælle dig, der er en guidelines? Okay. Ild er ret vigtigt. Du kan lave mad. Okay, og flint er godt at have. Og så skal du bruge mad. Yes. Og så skal vi også lave cooking. Okay, han fortæller mig bare alt det fra det første spil. Så vi for at lære, han siger, at det er nok en god idé, at du lige lærer at sådan tænde noget ild. Jeg tænker dog, kan man bare, jeg ved, om man kan attache flint. Kan man det? Nej, det kan man ikke. Det er ikke det, jeg vil. Okay, jeg tror, jeg ved. Vi dropper det her. Vi dropper... Nej. Holder det her. Hold. Og så dropper vi. Og så tror jeg, problemet er lidt... At vi har for meget på os.
Og så tager vi et rusty sword her. Og så får vi ild i den. Yes. Det er, når man rammer flint, så bliver det til... Når man rammer flint, så giver det selvfølgelig ild. Wow, jeg skal lige fatte menuerne her. Jeg havde den her med. Den vil vi ikke have med. Vi havde hammeren med. Se, så kan vi nemlig... Okay, vi kan sidde. Ah, og så kan vi gøre det til morgen også. Vi kan også ændre tidspunktet på dagen. Jeg håber ikke, ilden forsvinder dog. Gør den det? Yes, okay. Så tænker jeg lidt, at... jamen, når, hvordan laver man så mad? Skal man herinde og holde... Åh, vi skal selvfølgelig holde maden. Så hvis vi holder noget af det her... Og så vil vi gerne have, at vi har mere stamina. Ja, skal vi ikke lave det? Så kan vi nemlig cook. Og så ser vi lige, om vi får noget ud af det. Ja, fordi stamina har... stamina gør selvfølgelig, at vi kan holde længere. Yes. Okay, nu laver vi sgu lige en masse mad her. Okay, nu prøver vi at proppe nogle rushrooms i. Og det tror jeg, at vi kan kravle lidt hurtigere. Gør vi ikke det? Jo, speed up. Så er vi hurtigere. Det er sgu nok meget godt. De her, de giver også stamina. Stambolt. Der skal vi også have noget. Det tror jeg ret godt. Måske vil de lære os, at vi skal kukke, fordi vi skal op på en bjerg eller sådan noget. Det er sgu nok ret godt. Ja, det er lige præcis det, de gjorde. Okay, nu laver vi bare noget mad, så vi kan få noget liv her. Okay, drenge og piger, lad os bare smule videre. Jeg har en del mad nu, der kan give os en masse stamina, så vi forhåbentlig kan klatre rigtig, rigtig højt op og se, om vi kan nå i mål. Wow, skal vi vide, om vi skal bruge alle evner i det sidste område her, for at få det til at virke? Let's go, let's go, let's go, let's go. Ej, sidste shrine. Hvad tror I, vi får evner derinde? Jeg kan næsten ikke sådan rigtig forestille mig, hvad vi kan få derinde. Oh, hvad har vi heroppe? Er det mere ild, hvis man laver mad, eller hvad er det herovre? Oh, der er en lille chest. Skal vi ikke nakke dem her? Og så, der er alt muligt, vi kan teste. Kan vi attache et eller andet? Jeg skal altså lige prøve den her. Så hvis vi gør sådan her. Ja, den flyver, den er targeting. Ej, hvor grineren. Okay, og du får også test. Hvis vi lige får dem ud en af gangen her. Jeg gider simpelthen ikke kæmpe mod dem. Oh, og de kaster med ting. Ej, hvor sindssygt. Dude. Okay, jeg er sådan lidt bekymret for den der, skulle jeg til at sige. Øj, den gør nas. Vi har noget mad her. Den giver... Øj, det giver meget liv, den her. Øj, det var ikke engang nok til at få fuld liv. Løber lige forbi den her. Okay, læg mig nu. Au. Øj, han går helt amok, ham her. Han hader os. Han hader os godt nok. Det kan jeg så også godt forstå, fordi vi har lige tæsket hans venner. Så, hvad ved du bare? Skal vi lige attache et eller andet sjovt? Hvad gør den her Bright Bloom? Den gjorde ikke det, jeg troede. Okay, vi har ikke nogen pile tilbage. Tror jeg. Okay, mester. Okay, vi tæskede ham lige i hovedet. Jeg tænkte lige, det var måske klogt. Oh, skal vi prøve den her? Den her, vi lavede jo den her. Vi har range for dig. Oj. Den er rigtig god mod ham der. Så kan jeg godt forstå, at spillet gerne vil have, at vi lærer at lave den. Oh, okay, fjenderne, de gør nas. Der er ikke noget der. De er helt besluttet på at myrde os. Hvad har vi her i boksen her? Nu håber jeg, at vi får noget godt. En opal, okay. Altså, jeg er sikker på, at de der opaler er gode. Men hvad gør du? Gør du noget? Du gør ikke noget. Sonai charge. Oh. Og en lille flint. Ja. Det der våben, jeg har på ryggen nu, det er altså 100% godkendt. Jeg kan godt se, det var det, man skulle... Yeah. Okay, drenge og piger. Kan I se, hvad vi skal her? Ej, det er sjovt. Det er virkelig sjovt. Så hvis vi har så den her... Tager sådan en her. Så kan vi sætte den på... på sporet. Ej, hvor sjovt. Kan vi sætte flere sådan sammen? Eller er det bare sådan... Det kan vi godt. Det er sjovt. Så kan vi sætte en af dem her på... Sådan. Og så klister vi dig fast her. Sådan. Så er vi klar til at køre, er vi ikke det? Er det lige før, man skal tage dem med, eller hvad? Hvad hvis vi bare tager den med? Jeg vil bare gerne have den med. Det kan være, at vi skal bruge den senere. Eller kunne vi kan måske godt gøre den sådan hurtigere, måske. Hvis vi brugte alle sammen.
Er det spillet vil have, at vi lærer? Du kan gøre den hurtigere, hvis du gør sådan her. Det kan faktisk godt være, det. Oh, one stick. Okay, jeg kommer stadigvæk til at trykke på dumme knapper. Sådan er det. Det kommer jeg til i noget tid endnu. Men det er eddermame sjovt fundet på, det her. Og så... Nej! Sådan. Og så klister vi dig herop. Og så hopper vi op her. Og så... Yes, nu kører alle sammen. Og vi har fuld kraft. Fuld kraft. Discovery! Mining cave. Og jeg kan ikke se noget herinde. Oj. Og vi banker ind i den. Ej, hvor irriterende. Var det bare det? Nå, det var da meget sjovt. Det er så mester. Det var sgu da sjovt nok. Det her sted er mega mørkt. Har du nogen bright bloom? Ja, det har jeg. Touch it to arrow. Okay. Bright bloom. Okay, så det er sådan lidt... Min gamle bue er badly damaged. Og så popper de frem for jorden, når man skyder dem. Hvor mange pile har jeg overhovedet? You don't have any arrows left. Ej, det bliver lidt svært, når jeg ikke har nogen arrows left. Zonite. Okay. Jamen, så lige om, kan jeg finde nogle pile? Okay, man kan også sætte den fast på ens våben. Men jeg kan da godt se, det var lidt dumt, at jeg ikke har et våben med, som ikke har noget sat fast på sig. Kan man komme igennem her uden... Uden dem, der er et våben lige hernede. Okay. De har med vilje tænkt, okay, hvis der nu er en eller anden idiot som mig, som ikke render rundt med et våben, så kunne det godt være, at vi lige skulle sørge for, at vedkommende kunne få lov til at kaste et nyt våben frem. Så vi har noget her, ikke? Så hvis vi tager dig, og så gør sådan her, og så går vi ind i vores menu, og så har vi et eller andet sted nogle bright blooms. Hvor er du henne? Bright, bright, bright. Så kan vi holde. Og så kan vi droppe. Og så... Det bliver lidt langt ud. Og så går vi herned. Og så kan vi sætte den fast på vores wooden stick. Yes. Så har vi bright blooms. Tror jeg. Ah, så sætter man den fast på vægge. Okay, så forsvandt de. Ah, man skal sgu nok have nogle stykker frem. Okay. Jamen, så er det jo dumt, at jeg smadrede den der. Det kan alle jo se. Det kan alle i hele verden var dumt. Jamen, det skal vi lige have styr på, det her. Det går jo ikke. Det går jo ikke, det her. Ja, nu ødelægger den jo. Jamen, det er jo også... Ej. Så vi går tilbage til den her. Og så tænker vi lige... Over vores bright bloom. Dem holder vi lige 5 af. Og så dropper vi dem. Og så siger vi... Vi fuser. Yes, så fuser vi. Nej! Man kan måske bare lægge dem og slå dem. Okay. Okay, my friends. Jeg tror bare, man kan lægge dem på jorden og slå dem. Kan man det? Så hvis jeg trykker her, holder den, kaster den på jorden. Og slår. Yay! Yeah! Okay, man kan bare lægge dem og slå dem. Okay, det gør det væsentligt nemmere. Så behøver man ikke at gøre os attachment. Okay, det er væsentligt nemmere. Det har også været meget, meget nemmere, hvis jeg havde pile, ikke? Vil du fortælle mig et eller andet her? Hey, undskyld mig. Det der, det er noget, der skal processeres. Det vil være lidt svært, hvis du stjæler det fra mig. Ved du ikke, hvad det betyder? Det er zonite, som jeg sagde. Det er et mineral, som kan... som kan blive minet i landet nedenunder. Der er også nogle steder her, hvor der er, men der er ikke så meget af det. Og vi processerede det her og lavede det om til andre materialer. Vi kan smelte det om og lave det om til alt muligt andet. Så alt det der zonite, vi lige har fundet, det kan vi lave om til noget, tror jeg. Jeg tror, det vil lære. Tak, fordi du var tålmodig. Okay. Og det kan blive strøm til sådan nogle zonite-ting. Og det der, det er krystal charges. Okay, og man kan lave det her ting, de her ting om til det, tror jeg. Okay, tusind tak, tror jeg, vi siger.
Okay, så hvad hvis jeg... Hvad sker der, hvis jeg... Hvis jeg sådan... Tager og holder det her? Måske skulle jeg prøve med en først. Sker der sådan noget? Nej. Det sker ikke sådan umiddelbart noget. Hvad hvis jeg trykker det her ind? Kan jeg det? Nej. Okay, det finder jeg. Det lærer vi nok på et tidspunkt. Wow. Nå, vi kan bytte det. Nå, nej. Okay, vi skal slet ikke... Okay, så vi kan bare bytte det. Så vi bytter 18 af vores til nogle af dem her. Jeg forstår. Aha. Jamen, jeg er totalt blind. Så det kan godt betale sig at bytte dem her. At hvad vi skal bruge det til, det ved jeg ikke helt endnu. Men de kan sikkert lade vores strøm op og sådan noget, tænker jeg. Jeg tror, det er sådan noget. Det ligner et batteri, noget af det. Hvad er det? Du har ikke tilladelse til at tage det der. Hvad er sonarkapsler? Hvad? Okay. Okay, jeg fik nogen. Det giver vind til små propeller. Okay, det kan godt være, at de her bare spawner items. Altså sådan nogle af de der ting, som de laver. Okay. Så jeg tror, at det her... Jeg må jo lyde til at beskytte mig selv. Ja, det tror jeg simpelthen, det er det, de gør. Så vi samler dem her, så kan vi bytte dem til alt muligt. Og vi kan, fordi vi har de her ting med rundt, så kan vi måske få forskellige devices og spawne dem ude i verden, så vi ikke behøver sådan at finde dem rundt omkring. Hvad så, mester? Er du okay? Er du helt okay? Der var en gang utrolig mange ressourcer herinde, men der er ikke så meget tilbage nu. Jamen, det er ordentligt. Okay, men så er det jo nok, fordi vi skal lære, at vi kan... At vi kan simpelthen spawne de her blæsere herinde. Det tror jeg, det er. Tror ikke det? Det vil give super god mening. Så må vi lige se her. Har vi dem herinde? Vi har noget... vi har noget værktøj, jeg skulle lige sige. Det er slet ikke det der. Se her. Sonar devices. Og det er en fan. Take out device. Og så kommer den bare frem. Make a sensor der. Hvis vi nu bare sætter den her på. Attack. Så har vi vel lært det. Okay, fart på. Nu håber jeg, at den her er nok til, at vi kan komme frem. Afsted med os. Mod det uendelige univers. Jeg håber ikke, der er et eller andet, vi kan køre ind i her. Kan vi ramme et eller andet på vejen? Nej. You don't have any arrows left. Jamen, så kan det også være lige meget, hvis vi så et eller andet, vi kunne skyde. Okay. Man skal altså alligevel tænke sig om. Jeg glæder mig til at se, hvor mange der sådan sidder fast i nogle af de her puzzles her i starten. Fordi man skal alligevel trykke på ret mange knapper i forhold til Breath of the Wild. Det er noget mere avanceret, det her. Hvad siger mesteren? Og tidsklokken der ringer hver morgen og aften. Vi vågner til lyden af klokken. Så ved vi om aftenen, det er på tid til at sove, når den ringer igen. Okay. Han fortæller bare igen, at han er glad for at se tidstemplet deroppe. Yes, yes, yes. Det var faktisk lidt det samme, som han sagde før. Okay. Og så er der sådan en gacha-maskine. Så kan vi få forskellige items, eller hvad? Hvad siger han? Den virker. Den er i hvert fald... vi kan nå kapsles, antallet af kapsler, vi skal nå at lave for i dag. Vil du gerne bruge den her? Jamen, lad os prøve. Ja, men jeg tror godt, jeg ved, hvad det her er. Okay, kan vi så bare bruge dem? Hvordan virker det her? Tager vi... Er det sådan, vi holder dem her? Og så propper i. Så propper vi dem i. Og hvad sker der så? Så propper vi to i. Så kommer der en kapsel ud, eller hvad? Okay. Hvad får vi så? Nej, vi fik to tilbage. Var det ikke nok, eller hvad? Det vil han ikke have. Så skal vi lige prøve at holde 5? Det er sikkert bare fordi, at vi skal holde 5. Så prøver vi 5 i. Okay. Får vi noget nu så? Tak. Nu kommer den helt op. Og så banker den ned. Og så ryger de ud igen. Hvorfor får jeg ikke noget? Men er det noget andet, der skal i? Okay, så det vi skal proppe i, det er åbenbart bare ressourcer. Så jeg er faktisk ikke sikker på, at det er nødvendigvis... De der materialer der. Det er måske sådan materialer her.
Nu må vi lige se her, om der kommer noget andet ud. Det skulle fungere lidt ligesom cooking. Der kom der noget. Wow! Det virkede. Flame emitter, den laver ild. Og der er en fan igen. Der er en flame emitter. Der er en portable pot. Så kan vi lave mad rundt omkring. Okay. Vi skal lige have lavet en masse af dem her, og det kan jeg godt love jer for. Kaster alt vores snask i. Ej, hvor er det sjovt, at det er sådan, det fungerer. Så skal vi stå og bare håbe, vi får en masse seje ting, eller hvad? Det er sjovt, det her gacha-ting, ikke også? Det er meget normalt i Japan, det her. De har dem over det hele. Ej, lad os lige til at lave en masse af dem. Vi får 100, vi får brug for dem. Jeg håber ikke, jeg skal bruge dem her i virkeligheden til et eller andet andet. Så det vil være super kikset, at jeg gør det her. Wow, hvad fik vi nu? Har vi fået noget? Jeg tror kun, vi får de der. Der er ikke nogen af dem, der er sådan er sjældne, tror jeg. Okay. Nu tænker jeg også, at vi har nok. Hvor mange fik vi så? Fik vi 8 ildting, 11 af dem her, en masse cooking pots. Ved du hvad, det tror jeg, vi er nok for nu. Jeg har brug for at nå min ven, siger vedkommende her. Hvad er du? Åh, det er forfærdeligt. Hvor er min ven? Det er en korok. Kan du se mig? Jeg er en korok. En af børnene af skoven. Jeg rejste med min ven, men vi blev separeret. Og er han derovre på den anden side? Jamen, jeg tror, du skal med op. Min ven, han har røgsignal, men jeg kan ikke... Og jeg glæder mig til at komme hen til ham. Men jeg er alt for træt. Jeg kan ikke bevæge mig. Okay. Jamen, dude. Hvordan får vi dig op? Hey. Nej! Oh, hey. Så kan vi sætte ham fast. Vi kan sætte ham fast til noget. Ej, hvor grineren. Okay, men vi ved jo, hvad vi skal nu, fordi vi har jo simpelthen fået fans. Vi har ikke fået fans. Altså, vi har ikke fået fans på den måde. Altså, fan er os. Men vi har fået sådan en her, som er en blazer. Så det er det, vi har fået. Så vi klister lige den her fast. Og så skal jeg huske at trykke på den rigtige knap. Jeg bliver nødt til at nå min ven. Jamen, skal du lige med her? Det kan være, at vi skal klister den her fast. Ham fast først, eller hvad? Så vi sætter lige dig ned her. Hvad så, mister? Skal du med derovre? Ah, skal vi klister ham fast her? Okay, nu kommer jeg til at slå dig, mister. Ja. Vær over med mig. Hey, hey! Hvad laver du? Okay. Okay, klister. Og så tænker jeg, at det vi skal, det er, at vi skal lige trykke på ham. Så hvis man bare wiggler den højre, så klister man ham ud. Og så går vi herover med ham. Du er her endelig. Uff. Er det bare det? Vi er endelig sammen. Tusind tak. Jeg vil gerne give dig noget, men det her, det er alt, hvad jeg har. Okay, Korok Seeds har vi fået 2 af. Okay, det er sådan, vi klarer quest her. Så Koroks, de er nice. Jeg skal lige fortælle jer, hvad jeg gør, hvis I ikke ved det. Jeg siger ham her. Jeg klarede det. Tusind tak. Takket være dig. Okay, så Koroks i Breath of the Wild gjorde det, at de opgraderede, hvor meget man kunne have i sit inventory. Så du kan have flere våben, du kan have flere, flere buer, du kunne have flere alt muligt. De var super gode at hjælpe. Og det ser ud som om, at deres puzzles er lidt sværere. Eller i hvert fald mere kreative, synes jeg. Jeg synes, det var super grinerende, det her. Der er faktisk en del items herovre. Skal vi bruge dem til et eller andet? Der er hul i den her. Hvordan fungerer det? Er det så meningen, man skal lave hullet, før vi gør et eller andet? Det kunne reelt godt være. Men der er ikke nogen lange pinde her. Er vi... nej, eller hvad? Nej, vi kan ikke køre over den der, tror jeg. Det tror jeg simpelthen ikke på. Er der andre måder at komme derop? Vi falder jo ned, hvis vi bruger det der stykke der. På den anden side, er det bare det her, de vil have, man gør? Hvis vi flækker den her ned, kan vi sætte dig op her? Jeg tror sgu ikke, vi kan... Kan vi lave den? Kan vi fikse den? I do not know. Det ser ikke sådan ud. Det kan også være, at vi skal ned der, og vi egentlig bare skal tilbage. Fordi det her, det var jo egentlig en sidequest, kan man sige. Hvad sker der, hvis vi kommer tilbage her? Ja, kan vi komme på plads? Er vi overhovedet på plads? Jeg tror sgu ikke, vi er på plads. Det tror jeg godt, vi kan sige, vi ikke er. Ui! Oj, der er fuld fart på. Ja, skal vi ikke måske bare derover? Det virker mere rigtigt. Jeg tror ikke, vi skal derop. Jeg tror, at grunden til, at der var ødelagt spor der, det er fordi, det ikke var meningen, vi skulle derop.
Jeg tror ikke, vi skulle reparere det. Jeg tror bare, vi skal videre herover og ind i hulen derover. Hvad så, fiskefjæs? Ej, den skred. Ej, jeg skal finde en måde at fange dem bedre på. Det kan være, at man kan ramme dem med sådan det der homing device eller sådan noget. Der er mange af dem der. Man kan måske bruge en fan til at bare bevæge dem der egentlig. Jeg tror ikke, vi skal lære det nu. Jeg tror bare, vi skal stille og roligt herop. Altså, hvad sker der herinde? Og du vil gerne have, at vi kukker noget mere mad, eller hvad? Pit cave. Undskyld mig. Bjerget over os er mega koldt. Og du vil... Okay, er du klar til kulden? Jeg vil anbefale dig, at du skal have noget varmt mad derop. Okay. Okay, så er der koldt. Det har vi altså også klaret i det første spil. Så er det bare lige, hvordan vi får lavet... vi har chili her. Okay. Når man taler om solen, så hvis vi lige får holdt tre af dem her, og så en af dem her, og en af dem her. Så det, der er ved det, er, at hvis vi laver chilier, så får vi noget mad, som beskytter os mod kulde. Så lad os lige se her. Spicy shimmered food. Vi er 8 minutter holder det her. Eller har du mere herinde? Hvad er det her? Man skal holde øje, hva'? Det kan godt være, der er en lille... Hvad? Hvad sker der herinde? Hold da op! Der er der bright blooms over det hele. Og en kæmpe bright. Og dem kan man kaste med. What? Så hvad, hvis man går herind? Nå, man kan også kaste med det der. Nå, så kan man kaste med dem. Grineren! Hvorfor har den ikke lært mig det før? Så har det været lidt nemmere i mørket. Okay, fedt. Vi kan bare kaste med de der blomster. Ej, hvor konge. Ved du hvad, drenge og piger? Det var slet ikke så svært. Det er fedt, man lærer noget mere, mens man spiller det. Jeg håber også, I lærer noget. Og det kan også være, at der er noget, I opdager, som jeg ikke ved, når I spiller igennem det. Igen, det er første gang, jeg spiller det her. Gå væk. Flik. Ups. Oh my god. Der er mere chili her. Det kan godt være, at vi skulle tilbage og lige lave noget mere mad her i hvert fald. Vi har en transportabel cookpot med. Så det går sgu nok. Så må vi lave det ovenpå, hvis vi får brug for det. Skal vi ikke sige det i stedet for? Jeg har ikke nogen pile stadigvæk, Jørgen. Du kan ikke smadre den der. Nu er det ikke. Forhåbentlig ikke til vej tilbage. Jeg kan ikke ramme ham. Hvad laver du? Jeg har ikke nogen pil. Hvis jeg gør sådan her. Og trykker op. Og sådan her. Hvad sker der, hvis jeg kaster den på dig? Det kan man godt, faktisk. Grineren. Hæt. I face. Nå. Jeg kunne også... Jeg kunne også gøre sådan her. Ej, sådan. Jeg fik ham. Jeg skulle bare lige falde knapperne. Og Bobby Gooby. En mærkelig krystal. Man skal nok samle dem, står der. Jeg tænker, at det er vigtigt at slå dem der ned. Der er sikkert et eller andet belønning for at gøre det. Skal vi... Eller vil det være en god idé ikke at gøre det? Nej, vi flyver den her med en sten. Så gør den mere nas. Der var du igen. Var det bare sådan en vej rundt, eller hvad? Nå, jamen så laver vi det lige alligevel. Så har vi noget mere cold resistance. Jamen dude, nu skal vi bare kravle op her. Jeg synes lige, jeg gik i cirkel. Okay, vi skal nok bare op her i stedet for, drenge og piger. Jeg skulle lige fange, hvor vi skulle hen her. Det ser rigtigt ud. Jeg kan godt se, der er koldt her. Okay, så prøv at se her. Nu bliver det koldt, fordi se nede i menuen der. Og når der er koldt, så begynder vi at tage skade. Når vi ikke har noget at stå imod med. Men heldigvis jo, fordi vi har mad her, så har vi dem her. Vi har en på 8 minutter, og vi tager den på 8 minutter. Det kan være, det er nok. Se, så har vi 8 minutters frost resistance. Vi kan dog stadigvæk blive rimelig kold, og... Au.
Okay, det gjorde nas, hva'? Det gjorde sgu lidt nas. Kan man have mere end én ability tændt ad gangen? Nej, det kan man ikke. Nu fryser jeg igen. Ej, hvor dumt. Nu har jeg brugt al min mad. Okay, man kan kun have én buff kørende ad gangen. Og det var sådan lidt, det var lidt rip, det der. Jeg har så faktisk ikke rigtig lyst til at kæmpe mod dem der. Men man kunne have nået herhen, og så fået varmen igen sat ud til. Vi har 8 minutter til at finde ud af, hvor vi skal hen, og så forhåbentlig få noget mad. Eller noget gear. Eller skal vi tæske jer? Hvorfor er I sådan frækker der? Øj, så er der flurry rush. Jeg havde glemt. Det er stadig en ting i spillet. Ej, hvor irriterende. Dem der dudesne, som har lange pinde, de er ekstra irriterende. Så vi vil gerne have den lange pind. Det er vores pind nu. Ej, der står en af de der store irriterende fyre. Så der om vi gider at kæmpe mod ham. Ej, men han har chilier dog. Det kan godt være, at vi skulle nakke de der chilier. Og så smutte videre. Åh, han står og brænder dem! Okay, han har sådan en flammekaster. Det er smart. Okay, så vi kan faktisk have sådan en flammekaster fast på, på vores... hvad er det? En bombe? Bombeblomst? What? Okay. De er jo også med i Ocarina of Time. Sindssygt. Det er lang tid siden jeg har set dem. Stensalt. Stensalt er egentlig bare til mad. Prøv lige at se ham, han går helt amok. Prøv lige at se det der, det skal vi have lavet våben med. Så vi kan lave en ildkaster. Det er fedt, at monstrene, de giver os idéer. Vi kan sikkert også prøve på et skjold, så vi kan sådan brænde folk med vores skjold. Hvad får vi her? Amber. Jeg ved sgu ikke, hvad det gør. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg burde angribe ham. Jeg synes ikke, jeg tør. Jeg har ikke så meget liv. Jeg synes, han skal have lov til at hygge sig derovre helt alene. Ej, jeg skal lave en flammekaster ting. Der er vi en bombe. Hvad er du? What? Han ser altså ikke. Han ser ikke så ud, ham der. Hvad? Okay, så hvis vi gør sådan her, så kan vi gå over til bombeblomsten, ikke? Okay, og så siger vi... det kan vi selvfølgelig nok ikke her. Så vi skal den her fremme. Jeg skal altså lige... fordi vi skal kaste, og så tage den her frem. Oj! Oj, det var det, man gjorde. Jeg er bare dum. Jeg er bare super dum. Kan du dø? Nej, ild i vores våben også. Oj, så kaster man simpelthen bare en bombe på den. Oj, dø! Øj! Øj! Vi skifter lige våben. Du må ikke brænde ud. Hvad? Så er der en skat inde i den der. Okay, man kaster bomber på den. Der er en opal. Nice. Hvad tabte du? Den er god til elixir. Det må vores våben her. Vi hopper lige tilbage til den der. Øj, hvor grineren. Jeg havde lidt regnet med, at den ville være nem at dræbe med bomber. Kan man snige sig ned der og få et eller andet sådan? Der er alt muligt. Der er alt muligt gemt her. Jeg tror lige, vi lader være med. Tør vi? Ej, jeg er bange for, at jeg laver dumme ting nu. Men der var bare sådan en lille mushroom. Nej! Jeg vil ikke nige! Jeg vil ikke dø! Nej! Er der en lille kiste derovre? Det var der nok ikke. Ej, det var nok ikke så klogt, det jeg har gang i her. Yeah! Nej. Ja, lad os komme lige herover. Nej. Ja, tak. Lad os lige komme i mål her. Okay. Jeg tror ikke, jeg vil anbefale, at I går derned, drenge og piger. Det var nok ikke det fedeste sted at være. 2 skyrooms. Oj, der er en til dem der. Okay, så det er altså lidt kringlet. Så for at vælge ting, man kan kaste med, så skal man... simpelthen går over i våben, og så tryk på slå-knappen. Okay, nu fik jeg banket den der i stedet for. Vi skal lige have et våben, der slår hurtigt. Den her. Flæk. Kom så. Dø. Nej, den var ikke færdig. Nej, det er ikke det, jeg vil. Kan du lægge dig ned? Ja, ud med den der slattende ting, eller hvad det er.
Hvad laver du? Åh, det fik jeg ikke lige lov til. Ah, sådan, læg dig. Okay, den angriber dog. Det, man kan godt undgå. Wow, wow. Det er fedt. Au. Det er fedt, de har lavet animationer til alle tingene. Eller, det er faktisk ikke engang sikker på, det der var. Se, der er en flame med dig. Okay. Der er seriøst en her. Ej, vi kan sætte... Det er et lortevåben, vi har. Jeg tror, vi er så heldige, vi lige finder et våben hernede, måske. Hvor vi kan sætte den der flame med dig på. Et eller andet, der er bedre end det her crap, jeg render rundt med. Der er også en flame med dig der. Okay, dem har vi jo fundet nogle stykker af, faktisk. Det er meget fedt, de lige har givet os en flamemeter, i tilfælde af, at vi var så dumme, vi ikke fattede, at vi skal prøve ressourcer ned i den der. Så hvis vi... Ej, Jørgen. Hvis vi gør sådan her, så kan vi prøve... Nej, det var stenen, jeg valgte! Ej, jeg hader mig selv lige nu. Det er kæmpe had til mig selv. Hvad hvis vi bare render rundt med lidt? Ja, du kommer lige med lidt. Det kan være, jeg finder en sten. Det gør vi måske ikke, fordi der er koldt herude. Jamen, det var det, der var smart, jo, fordi så kunne vi gå her og holde os varme. Ah, men det er åndssvagt, det er. Det er åndssvagt. Jeg ved det godt. Nu er der sådan en her. Ej, jeg havde lige glædet mig til den der. Oh, der er en branch. Skulle vi? Nu tager vi sgu en dum branch, og det her, det bliver det dummeste i verden. Det ved jeg godt. Det kunne også være... Oh, hvis jeg nu ikke var så dum, ikke også? Og det ved jeg godt. Det er lidt svært. Okay, sådan her. Nej. Nej, det er fordi, jeg har tohåndsvåben. Jeg er en idiot. Og yes. Og så gør sådan her. Nå nej, jeg kunne bare... Gør sådan her. Fuse. Jeg skal bare lige fatte noget her. Ej, men gå nu væk. Det er flame emitter shield. Det er fordi, den er lavet færdig. Okay, jeg er en idiot. Jeg skulle bare have taget den. Okay, så nu kan jeg rende rundt med den her. Hvad? Okay, jeg ved faktisk ikke helt. Okay, så... Åh! Jeg skød med ild! Ud af mit skjold! Okay, det griner han! Ah, hvor sjovt! Okay, det er faktisk ret fedt. Nej, vi skal nok nå det. Vi har 3 minutter på ild her, og vi har masser af spicy peppers. Jeg ved faktisk ikke, om man får mere. Fire resistance, hvis man bare bruger en spicy pepper. Jeg havde ikke fattet, det var et skjold. Jeg var en kæmpe klovn. Okay, vi skal derop på en eller anden måde. Det har vi vel lidt regnet ud. Kan vi bare kravle herop? Det havde været sygt, det er sygt nok, hvis vi kan det. Kan vi ikke? Det kan vi faktisk ikke. Det er for glat. Okay, det giver jo egentlig god nok mening. Så lige om det er der, hvor vi har været, eller om det er den, om vi skal den her vej rundt. Vi prøver at løbe hen den her vej rundt dog. Er det en kiste, der bare ligger i jorden her? Kan vi få dig op? Vi kunne godt få dig op. Jo. Og hvad har du i sig? Åh, det er bare noget amber. Der må være noget, man kan bruge alle de der sindssyge ting til. Og en stik. Og det er sjovt, fordi nu begynder man at kigge på området på en helt anden måde. Fordi man er sådan, kan jeg bruge dig til noget? Okay, jeg begynder at tænke, kan man bare lave en lang pind, som man kan komme derop med? Altså, jeg er ikke sikker på, at man kan, men hvis man kan, så er det ret sjovt. Så nu vil jeg lige tjekke, om det er tilfældet. Nu fælder vi lige en masse træer. Det er ikke sikker på, skal lige sige. Okay. Nu begynder jeg sgu at tage skade. Nej, jeg har ikke mere... Hvad sker der, hvis jeg bare æder sådan en? Ej, så får jeg det ikke varmt. Det er jo faktisk lidt skidt. Prøv lige at se den her pind. Kan man gøre noget sådan så dumt som det her? Kan man det? Det er sygt nok. Jeg tror, man kan. Jeg kom op. Hvor er det sindssygt. Ærligt, det er sindssygt. Der er noget ild her. Seriøst, jeg lavede bare en lang pind. Jeg skal slå på det her flint her. Okay, nu får jeg lige varmen. Vi er nærheden af noget mad igen. Nu skal vi lige have lavet noget, som gør, at vi kan få noget. det er ikke så godt det her. Vi skal have varmen her. Sådan, nu kan vi få cold resistance igen. Sådan. Ærligt, det er vildt nok. Vi fik sgu lavet en masse mad.
Så nu kan vi komme videre på vores eventyr. Woo! Okay, nu skal vi ikke være bange mere. Ej, så vi kunne simpelthen komme op ved at bare lave en lang pind. Hvor er det stenet? Eller, det er jo så pindet. Ja. Jeg ved godt, I hader mig. Så kan vi så også bare komme op der? Der er shrine'et dog. What? Jeg ved, om det var en alternativ måde at komme op på, vi lavede. Prøv at se vores pind derovre. Jeg er stolt af vores pind. Det var den bedste pind. Jeg tror, det var meningen, vi skulle have været deroppe. Okay, så har vi simpelthen det tredje shrine. Lad os komme ind og forklare det. Okay, vi skipper lige og hopper ind med det samme. Nå, hvad for en evne får vi her? Og vi er inde i det næste shrine. Hvad for en evne får vi her? Jeg tænker, vi får en ny i hvert fald. Er det den, hvor vi svæver opad eller sådan noget? du nåede det frem. Du nåede frem. Kom frem med din hånd. Okay. Ja, den kan tænke, og så er jeg. Okay. Hvad kan vores hånd nu? Hvad er det? Ups. Du kan nu ascende. Ah, man kan komme igennem. Det er opstig af evnen. Den lader dig kunne rejse direkte op over dig. Og man kan komme op på den anden side af det. Af hvad end du kommer ud igennem. Den er ret brugbar i situationer. I alle mulige situationer. Brug den her ting, og så kan du komme igennem den her helligdom, hvis du bruger den her evne. Okay, den er ret sej, fordi... Prøv at se herovre. I know what this does. Se, så kan vi simpelthen kigge op, når vi bruger den, og så kan vi trykke A, og så... Den er med i trailerne, den her. Så kan vi trykke exit. Nice! Så kan vi simpelthen komme op her. Så skal vi selvfølgelig finde... Se, der kan vi jo ikke komme helt op. Kan vi godt se, så vi skal tage den lange. Vi skal tage den lange herover. Så gør vi i, og så smelter vi igennem det hele. Ej, hvor sjovt. Trykker vi exit. Der var selvfølgelig en kiste på den anden. Og det er typisk. Jamen, så hopper vi der ned og får den. Vi skal jo have kisten, mand. Det var en stenøkse. Nå, okay. Men det var der noget. Og lad os komme op til den fjende der. Vi ser ham der. Hvad så buefyr? Jeg tror gerne... Øj! Jeg havde glemt, at der var ild i den her. Brand! Yeah! Ej, jeg elsker vores skjold. Ej, det er kongeskjold. Nej, du må ikke brænde bogen. Okay. Old wooden bow. Not so good. Den skal vi jo nok lige have flækket, den her. Her, der kan vi komme ind under. Yes, your boulder is battle. Okay, vi skal tænke ret... Det kan jo godt bruges på nogle ret vilde puzzles, det her, kan jeg godt se. Det kan jeg da godt se. Hvad får vi her? En construct bow. Okay, vi har mange buer. Okay, jeg er glad for, at den bare lod mig sådan vælge. Er der noget, du vil skifte? Det var super irriterende, kan jeg huske, i Breath of the Wild, at man sådan skulle ind så bagefter alligevel, og så slippe dem. Der lagde de vedkommende dem bare tilbage i vedkommende. Der lagde Link dem bare tilbage i kisten. Vi kan stadig bruge Master Sword til at ødelægge ting og sådan noget. Det er jeg glad for. Kan vi så bare bruge den her til at komme op? Okay, det kan vi faktisk godt. Okay, nice. Sygt. Der kan vi også komme op. Kan vi også komme op i den helt store deroppe? Okay, det er sygt, hvis man... den er nok ikke lang nok, så vi skal nok bruge den her. Okay, yes. Okay, sygt, der er noget timing også. Eller stopper den tiden? Kunne du lige bevæge dig igen? Sådan. Vi skal klistre igennem. Okay, vi er allerede klaret. Er Shrine allerede klaret? Sygt nok. Det var dejligt hurtigt. Ej, det gik stærkt. Så er vi klaret alle sammen. Så skal vi snart komme til Hyrule. Woohoo! Okay. Du har gjort det godt i at komme herhen til. Hvad der, vi trykker lige forbi der. De siger det samme nu. Okay, jeg glæder mig til at se, fordi i Breath of the Wild, hver gang du har tre af dem, så kan du simpelthen få opgraderet enten dit liv eller din stamina. Og man tænker altid, liv er godt, men stamina er faktisk virkelig, virkelig også godt. Så det er altid svært at finde ud af, hvad man skal vælge. Stamina er virkelig godt i det her spil. Også fordi man løber meget rundt. Så er vi tilbage i oververdenen. Hvad siger ham her, gutten, så til os nu? Har du noget spændende at sige? Og du har fået noget af den kraft tilbage til din arm.
Den dør i templet skulle være åben for dig nu. Yes. Er der en hurtig måde at komme tilbage på? Og vi har stadig frost resistance. Fedt. Jeg skulle lige til at sige, at det der en... det er bare en... det var slet ikke det, jeg troede, det var. Jeg skulle til at sige, hvad det der over var. Men det er jo det er bare en sådan en gacha-maskine. Vent lidt. Hvad sker der der? Er det en flyver? Kan vi flyve tilbage? Vi kunne nemt komme op i den der. Ej, hvor sejt. Okay, så kan vi komme herover. Okay, det griner nok. Det kan godt være, at vi løste den der puzzle på den måde, man skulle gøre. Det ved jeg ikke, skal I om. Det er den her op, Jørgen. Sådan. Så kan vi komme herop. Exit. Kan vi også komme op på toppen af træet her? Sig mig. Er der en lille kiste her? Hvad har vi her? Der er varme bukser. Ej, hvor dejligt. Så skal vi ikke, så har vi ikke problemer med det mere. Med at fryse. Så smelter vi op igennem. Og så kommer vi op på toppen. Der mangler... der er en Korok gemt her. Er der ikke det? Lidt, så hvis vi går herhen, og så trykker drop. Hvad sker der så? Hej Korok. Hej med dig. Du fandt mig. Du er ikke hest, du. Men kan du se mig? Jeg vidste ikke, nogen som dig kunne se mig. Eller se os børn af skoven. Nå, hvis du møder Hesto, så please giv det her til ham. Okay, man skal også samle dem i det her spil. Vi gemmer os i alle mulige steder. Hold øje, når du er ude på opdagelse. Kan vi egentlig... Vi kan ikke gå ned igen med det her. Vi skal sådan hoppe ned, ikke? Jo, det tror jeg i hvert fald. Okay, syg grineren. Vi skal op til den der maskine, fordi det kan godt være, at vi skal have fat i nogle andre abilities. Okay. Lad os melde os op her. Okay, vi sad lidt mærkeligt fast der. Nå. Og vi kunne også have kommet derover, eller hvad? Der er sgu da alt muligt spændende her. Okay, jeg tror, der er alle mulige ting gemt i det her sted. By the way. Her, der kan vi jo sgu da komme ind under den, og så videre op. Og her. Hvad har du at holde på? Okay, jeg tror, der er sikkert en eller anden ny ability i den her. Hvis vi trykker skip dig. Hvad får vi så ud her? Vi får fan i midter. Og en vinge. Nå, okay. Der var faktisk noget, der var nyt her. Okay, vi vil gerne have flere vinger. Giv os vingerne. Jeg har fået en vinge til. Okay, lækkert. Vi har mange vinger og sådan noget. Lækkert. Jeg skal altså lige se, om der er noget gemt herover. Kan man bare hoppe op på den? Det kunne man. Okay, og så kan vi op på den her. Lad os smelte os op igennem stenen her. Okay, er der et eller andet... Er der en hestu eller en korak? Et eller andet gøjt herinde? Hvad er der herinde? Der er bare en lille kiste måske. Der er ikke andet, eller hvad? Er det en god kiste? Tre vinger. Okay. Jeg er jo totalt helt... Man bliver helt glad for at få de her vinger. Okay, nu skal vi ned og lege med dem, for jeg tænker, at vi selvfølgelig lige skal lære at bruge dem her. Ned med mig. Okay. Mester Jagen, jeg tænker, vi har selvfølgelig dig her. Og vi vil gerne ned. Vi kunne også bare sikkert have lettet herfra. Det gør sygt, hvis vi får en ability senere, hvor vi kan tage nogle af dem her, ikke? Det er sådan en, der slider nedad. Okay, hvad sker der egentlig, hvis vi... Jeg har lyst til at lige prøve at proppe en fan. En fan ud. Og så sætte den bagpå. Tror I, det går galt? Det går så meget galt. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har tænkt det her. Så hvis vi sætter den... Vi sætter den på her i midten. Går op. Og så trykker boost. Tror jeg så, vi flyver helt amok? Kom så, lille ven. Kan vi gribe fat i noget? Der er i hvert fald fart på den her. Kom så, der er fart på. Kommer vi helt hen til... Vi skulle ikke have tændt den nu. Vi skulle sikkert have tændt den, når den var ved at være flad. Så flyver vi, drenge og piger. Ej, hvor er det fedt. Hvad sker der, når den er tør for energi her lige om lidt? Så svæver den vel bare. Ja, nu svæver den bare.
Vi havde nok svedet helt frem, som vi skulle. Oh, vi kunne have landet her. Oh. Nej! Nej! Jeg hoppede! Jeg hoppede! Ui! Jeg hoppede. Jeg troede lige, at jeg måske havde været smart at hoppe hen på den ø der. Det blev ikke den her gang, vi gjorde det. Lad mig lige se, om jeg kan komme op på bredden der, og så komme ind til det sted, hvor vi skal hen til. Okay, drenge og piger, så er vi her næsten. Oj, seriøst, jeg glæder mig til, at jeg hører, hvad I synes om det her spil. Indtil videre, jeg tænkte lige før, mens jeg lige havde lidt tid til at tænke. Det her, det lugter af et mesterværk allerede. Prøv lige se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tårer, tror jeg. Der var den samme afbildning inde i vores inde i hulen, så jeg tror, vi skal have fat i 7 ting. 7 templer måske. Det kunne jeg i hvert fald godt tro. Sådan. Kan vi komme ned til Hyrule nu? Eller, der kunne også godt være en lille miniboss. Eller er det første tempel måske? Det kunne det selvfølgelig også godt være. At vi skulle klare templet først. Så den der er en stor tårer der, ser det ud til. Måske det er den første. Det ser ud som, det er den, der giver kraft til hele maskineriet herinde. Så den gennemsigtige tårer. Hvad kommer de til at sige om den? Kan du noget specielt? Får vi baggrundshistorie eller et eller andet? Okay. Hvor er vi henne? Der er Zelda. Måske det er et minde? Hvor er... Igen, vi ved ikke, hvor lang tid der er gået, siden vi så hende sidst. Altså, det ved vi jo ikke. Der kunne have gået lang tid. Giv hun ham hånd. Det er hans hånd helet. Prøv lige at se den der drage, vi har på vores skjold. Hvad sker der nu? Hvad er det her? Hvad er det, drenge og piger? Bliver hun menneskegjort igen? Hvad er det her? Hvad? Drenge og piger, jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg har no clue. Vi har en gylden hånd. Det er bedre med en gylden hånd end en mørk hånd, tror jeg. Det lyder underligt racist. Det var ikke sådan, jeg mente det. Og en gylden hånd. I hvert fald, hvis det er en ond hånd. Det er bedre med en god hånd end en ond hånd. Jeg skal nok sige det sådan i stedet for. Ui, hvad har vi her? Hold. Okay. Måske bliver vores hånd sådan aktiveret og gjort bedre i takt med, at vi får fat i flere templer. Det ser i hvert fald ud som, at vores hånd blev gjort. Der skete et eller andet med den der. Det var én tårer. Og igen, så må der være enten 6 tilbage eller 7 tilbage. Jeg tænker 6. Hvorfor står vi her og drypper? Reverse an object. Ej, vi har en ny evne. Okay, vi kan med den, så kan vi reverse ting. Så det vil sige, det er tidsting, der kan få ting til at gå tilbage. Det giver mening, fordi vi er inde i tidstemplet. Recall. Det hedder, tilbagekald hedder evnen. Tilbagekald. Den evne gør, at du kan få bevægelser til at gå tilbage i tiden. Yes. Vi skal nok lige bruge den til at køre den anden vej. Og Zelda, hun forsvandt også. Hvad du så, det er et mysterie selv for mig. Måske var det et slags ekko. En, der reflekterer hendes vilje. Ja, det kan sagtens være. Nu er du blevet givet den her evne. Og jeg er sikker på, at den vil være vigtig for dig. Det tror jeg sgu også. Jeg tror allerede, vi skal bruge den til sådan at få... Prøv at se, dem her ikke også, de kører den forkerte vej. Hvis vi skal op her. Så hvis vi tager den her evne. Og så får den lige til at køre ned her. Okay, jeg skal nok lige knippe sådan her. Og så... Nej! Okay. Der er dummede jeg mig. Jeg skulle have været op på den først, fordi jeg er en stor hat. Jeg er en kæmpe hat. Ej! Okay, se, nu kører den baglæns. Og det ser ud til at virke. Jeg håber, at jeg ikke har dummet mig så meget, at jeg kan nå det her. Det kunne jeg simpelthen sagt. Det er sikkert ikke så svært lige her i starten. Kan jeg bare få lov til at løbe forbi her? Det kunne jeg godt. Jeg har regnet det ud. Hvad gør du så? Pray? Her kan vi nok vælge, om vi vil opgradere liv eller helbred. Det plejede man at gøre i Breath of the Wild i hvert fald. Den smiler. Gudindestatuen. Den smiler bare. Kan du stoppe med at smile og give mig noget? Ja. Nej, jeg trykker på den igen.
Tredje gang er ikke lykkens gang i den her. Jeg tror ikke, den hjælper mig med noget som helst. Vi smutter videre. Åbn døren. Kan vi det nu? Åh, oh, det kan vi godt. Eller hvad? Oh. Nå, måske kan vi ikke åbne. Eller kan vi? Nej, det kan vi ikke. Og så får vi nok bare liv hernede ved hende. Den her dør står som en test for din egen udholdenhed. Du er stadig svag. Du er ikke stærk nok til at åbne den. Men der er et sted her på øen, hvor du kan få endnu en velsignelse. Nå, er der endnu mere? Nå, det er her. Hvis du går hen til det der skrin, så kan du... hvis du tilgiver... Ah, okay. Yes, jeg forstår. Jeg skal nok fortælle dig. Lad mig se Pura Patten, siger han. Hvorfor står vi at drøbe? Vi har drøbet en halv time. Jeg kan komme hen til andre steder med det samme nu. Kan du se alle de blå mærker? Nu kan du med det samme rejse hen til de steder. Brug det til at komme hen til det sted. Andre steder hen hurtigt. Vi skal derhen, tror jeg. Okay. Ja, skal vi lige se. Så skal vi simpelthen noget mere. Ah, så vi ikke er færdige her. Så nu har vi kortet. Okay, jeg skal lige finde ud af kortet her. Map. Og så skal vi herhen. Boom of Awakening. Find prinsesse Zelda. Og det er her, vi gerne vil fast travel til. Okay, så er vi fløjet til... Teleporteret har vi. Til Great Sky Island. Det var der, vi startede. Og nu kan vi jo nok bruge det der sted til... vi kan... Okay, jeg er ikke... Jeg er 100... Jeg er med! Så kan vi gøre sådan her, og så kan vi bruge vores abilities til at komme hen til der, hvor vi skal hen nu. Okay. Så vi har vores... Hvad er det her oppe egentlig? Det er kort. Det er kort. Okay. Grineren nok. Vi skal lige have den her tage fat ned. Ej, det er for tidligt. Rewind. Og vi hopper på den rigtige vej. Nu skal vi jo være hurtige her. Nej! Okay, jeg skal lige ikke være dum. Det ved vi godt kan tage noget tid. Okay, jeg skulle lige fatte også, det er alt, der går baglæns. Det er ikke kun den. Så den her, den gik også baglæns. Det er faktisk derfor, jeg blev lidt smeltet før. Det er bare alt overhovedet, der går baglæns, når man har peget på den der. Men det giver også god mening. Nå, vi kommer igennem den her. Så må det være en eller anden super ninja-vej indtil. Der er så et ekstra shrine herinde, eller hvad? Ja, der er simpelthen gemt shrine herinde. Griner nok. Hvad siger du? Har du noget spændende at sige til os? Det er Crystal Refinery. Du kan producere energy cells her. Det vil kræve 100 charges. Okay, ham her, han kan lave energy cells. Så hvis vi samler 100 af det der, så skal jeg bare have konverteret alle de der ressourcer, jeg havde haft. Grineren. Okay. Lad os komme ind i det her shrine. Så er der simpelthen lige et ninja ekstra shrine her til sidst. Før vi kan noget som helst, så er vi ind i the ability to rewind. Okay, så det her, det er et shrine, der så bruger tid på. Så kan man se, hvor den rewinder tilbage til. Ej, hvor fedt. Okay, så man kan se ruten. Det er totalt mindblowing, det her spil, indtil videre. Der er med mange sindssyge abilities. Okay, så kan vi vel også sejle op af vandfaldet. Nej. Jo, vi kan. Det er totalt det, vi skal. What? Okay. Jamen, så hopper vi da derop. Uæh. Okay, der er mange muligheder for gøjl i det her spil. Og vi kan så også komme op til en lille chest her. Ej, hvor sindssygt ærligt. Okay. What? Okay, min hjerne er fuldstændig smeltet. Hvordan har de fundet på... Okay, det bliver sindssygt, det her spil. 10 arrows, tak. Jeg havde faktisk brug for arrows. Helt vildt, faktisk. Okay. Jeg er faktisk også stor fan af shrines i det her spil. At det er sådan... Okay, der er et eller andet, der åbner sig, når den her er i toppen. Skal vi have den til at stå stille så i toppen? Det kunne godt være.
Ah, når den er helt, tror jeg, der skal man have den til at stoppe. Okay, nu prøver jeg at stoppe den her. Yes, det var det, man skulle. Sådan, så kom vi ind. Det gik sgu meget hurtigt at klare den der. Ej, hvor grineren. Det var også mere sådan en, sådan bruger man den. Det er nok fordi, at man skal have 4 shrines måske. Og så, og så kan man opgradere sit liv, og så skal vi opgradere vores liv, og så kan vi komme ud af porten. Jeg tror, det er sådan noget. Nu har vi nemlig 4. Ja, altså det er sikkert, jeg er næsten sikker på, at det spillet gerne vil have, vi lærer nu. Så er vi ude af shrinet igen, og nu tror jeg bare, at spillet gerne vil lære os. Vi kan jo tage det her, bare fordi det er sjovt. Er det det samme sted, vi var før? Har vi været her? Crystal Refinery. Okay, der er sgu mange steder, man lige skal sådan holde styr på. Kan vi bare teleportere os hurtigt tilbage? Temple of Time. Det virker ikke som om, at de vil lade os teleportere os derhen hurtigt. Så tager vi sgu en... Wow! Det var den forkerte ability. I'm so sorry. Nu tager vi lige og flyver uden at have proppet alt muligt. Vent lidt, hvor er vi på vej hen? Det var... Nå, okay. Jeg skulle lige så sige. Men det der, det er med fedt, fordi nu får vi lov til at kigge på hele området. Er det Death Mountain? Det er Death Mountain. Der har... der er også noget sindssygt derovre. Wow, så får vi lige set, hvor vild verden i virkeligheden er. Er det her legit med vilje? Ej, hvor er det godt fundet på. Okay, så kommer man lige op og ser, okay, verden er pænt stor. Der er også alt muligt derovre. What? Hvad er det hernede? Okay, drenge og piger, der... Det virker som et spil med okay meget gameplay, hva'? Jamen, hvad gør jeg nu? Det var ikke med... Tror jeg, den flyver ned med vilje til, hvor vi skal hen. Kan vi selv vælge, hvor vi skal... Nå, det kan vi nok. Vi styrer den sådan mere eller mindre selv. Okay, hvad hvis jeg gerne vil ned i vandet? Det er lidt nøjeren. Jeg kan simpelthen styre den, ved at jeg går rundt på den. Det er ned. Hvad sker der egentlig nu? Begynder den at lande? Nej, så forsvinder den bare. Hvad i alverden? Det dør jeg jo af, det her. Falder han seriøst? Falder han ned i vandet? Jeg faldt lige præcis ikke ned i vandet. Ej, hvor havde det ellers været sindssygt, hvis jeg gjorde det. Så fik jeg en game over for det. Okay, nu prøver jeg lige at stå på spidsen af den i stedet for. Og så ser vi, om vi kan sådan få den til at flyve hen til vandet dernede. Fordi... Jeg har ikke lyst til at dø. Ej, hvor er det sindssygt, hvis vi bare havde hoppet ned, og så bare havde klaret den. Det er også sygt nok. Det virker ikke som, at vi kan selvfølgelig godt teleportere den ned til this shrine dernede. Det kan godt være, det smartest, faktisk. Hvis jeg ikke rammer vandet nu, så er det vi gør. Du skal derover, dude. Jeg ved ikke... Det kan også være, at vi kan teleportere. Det kan godt være, det er mig, der er en idiot. Jeg kom til at falde ned! Nej! Okay, vi teleporterer os ned til det shrine og går derhen. Jeg kan ikke finde ud af at flyve. Jeg er en idiot. Okay, drenge og piger, nu er jeg tilbage igen her. Så skal vi se, om vi kan pray og få opgraderet noget, og så kan vi få... Jeg tror, det er det, vi skal. Skal vi ikke se, hvad der sker her? Hey, du har åbnet... Du har 4 lysting her. Hvad vil du have? En hjertecontainer. Det er det eneste, vi kan vælge her. Jeg tror, vi kan vælge stamina ellers senere. Men det er det, vi har brug for nu, og nu kan vi åbne porten, tror jeg. Yes, thank you very much. Thank you. Sygt. Nu fjerner... Jeg tror, vi fjerner noget af det der gloom hver gang. Sådan, en hjertecontainer. 4 liv. Sådan. Og gå ud og bring fred til verden, siger hun. Så lad os se, om vi kan åbne. Ja, vi er stærkere nu. Det burde vi kunne. Giv den gas. Kom så. Du er der næsten ikke. Det er sådan en Ouroboros. Nice. Det er sådan et, jeg kan ikke huske, om det er japansk eller sådan noget. Sådan noget med at spise sin egen hale, sådan noget, der handler om uendeligheden, et eller andet. Jeg har ikke helt inde i det, men det er vist det der, den figur er. Okay, and where we at now? Okay, så er der vel cutscene. Så har vi klaret det første område, tror jeg. Ej, det bliver spændende at komme til de første dungeons og sådan noget, og finde ud af, hvad der foregår. Good.
I see you have managed to open the door. You haven't fully recovered yet, but that is to be expected. You are almost beyond saving. By visiting the shrines and receiving their blessings, you have mitigated some of the corruption's effects. Though our time together has been brief, I am so happy that we finally met. Aww. Han er god, han er. Så har vi simpelthen... Det var ligesom Zelda sagde, aww. Jeg håber, hun har sagt noget godt. Igen. Hvor lang tid er det gået? I've done everything I can for her. Nå. Now it is up to you. Nu er det dig, der bliver nødt til at gøre det sidst. Ej, så forsvinder han. No, don't go. Nej, du må ikke gå. Ej. Du må ikke gå. Du hjælper os jo. Åh. Nå. Jamen, vi skal ud på et eventyr. Og det starter nu. Hvor er det sindssygt, mand. Og så introen tager omkring 2 timer nærmest. Okay. Og der kan vi ikke bare komme over. Nej, men vi kan bruge vores dimmerlemmer her. Sygt nok. Ej, hvor er det en sej ability, det her. Haps, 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 haps. Okay, hvad er det derovre? Oha. Okay, vi kan gøre det igen. Vi kan gøre det igen. Vi kan gøre det igen. Jeg var lige sådan... Kan vi så ikke komme op, hvis vi kan gøre det rigtigt? Hvad er det? Er det bare sådan en lysstemmer igen, eller hvad er det her? Examen. Hvad kan du? Hvad kan du? Er det en teleportering ned til jorden, måske? Hvad er det her? Mm-hmm. Hvad gør det her? Uh-huh. Jeg er confuzzled. I would like to know what happens. Måske... Ja, yeah, okay. Så det her, det hjælper med at fikse vores sværd, måske. Og dem skal vi finde alle sammen, eller hvad? Hvad så, Link? Er vi klar? Det er den samme lyd som i Skyward Sword, det der, tror jeg. Kom nu. Bliv helet igen, Master Sword. Det er sjovt i de her spil, man får sådan et helt mærkeligt forhold til... Eller ikke et mærkeligt, men sådan... Ej, det er mit svær. I må ødelægge det. Ui. Det ser ud som... Åh, så går vi tilbage i tiden. Tidskraft. Aha, vi er også ved Temple of Time, selvfølgelig. Næh. Vi går tilbage til Zelda. Og hun er der. Eller hvor får hun fat i det? Er vi separeret af tid? Hvad er det, der foregår? Det kunne godt være, at vi er det. Eller er hun nede på jorden? Det der, det er ikke vores Zelda. Det tror jeg ikke. Hende der. Hun er fortids-Zelda. Eller også er vi... Måske har vi byttet... Vent lige lidt, drenge og piger. Er det det, der foregår her? Vi har sendt vores sværd ned til fortiden, til den kamp, vi så i starten. Og nu kan det være, hun gør det klar der tilbage i fortiden, og skal være, at vi kæmper en kamp på tværs af 2 tidsaldre. Oh my god, der er i hvert fald et eller andet galt. Det kan også være, at den Link, vi spiller, ikke er den, som vi spillede i starten. Oh my god. Og vi har byttet plads med ham, eller sådan noget. Jeg... Hvad? Link. Er det det, der foregår? Link! Du må finde mig. You must find me. What? What? Okay, det er mit gæt, at der foregår et eller andet med tid. To the kingdom of Hyrule. Jamen... Kan vi bare hoppe ned ad vandet? Eller skal vi bare ud? Skal vi bare... Det er som om spillet bare siger, jamen, kan du finde en måde at komme ned på? Så skal du bare gøre det. Er det ikke som om, at det er det, spillet siger til os?
Det føler jeg, det er. Take out device. Er vi ikke enige om, det er det, der sker? Er det ikke det, der sker lige nu? Det føler jeg. Hvad hvis vi sætter en... sådan en her på? Og så lige gør sådan her. Og så skal vi lige dreje den, selvfølgelig. Og så attacher den. Okay. Okay, den flyver ikke. Den flyver ikke så meget. Og vi stopper den lige her. Hvad hvis vi gør sådan her? Og så hopper op på den. Skal den have sådan en nærmest en dimmer? Okay, jeg er ikke sikker på, jeg... Der skal måske være sådan en ting, før den sådan fatter det. Det kan godt være, at vi skal sætte den helt på kanten. Vi prøver at sætte den endnu længere ud på kanten. Nej! Nej! Jeg tror... I am... Okay, vi kan dive, så kan vi faktisk styre. Okay. Okay, vi kan bare... Okay, vi kunne bare hoppe ned. Jeg tror, vi bliver nødt til at sigte efter den her. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg kan ramme den anden. Okay, det var meget nemmere, end jeg troede. Nu fik jeg selvfølgelig lige... splatask ødelagt noget. Okay, drenger og piger. Så er vi simpelthen i Hyrule. Det der, det er Death Mountain. What? Det er lang tid siden Death Mountain. Det giver mig totalt flat. Øj! Og der er en stjerne, der faldt ned der. Bum! Sagde det? Den skal vi have fat i. Og der er Ganondorfs hjem. Og så kan vi ellers bare gå, hvor vi vil. Og der kan vi bare lave en... Der kan vi lave en bil, hvis vi vil det. Ej, hvor sindssygt. Okay, drenger og piger. Nu starter eventyret. Seriøst. De der stjerneskud, ikke også? De var super sjældne i det i Breath of the Wild. Skal vi lige skynde os ned og se, om vi kan få fat i det. Så er der Hyrule Herb. Sådan. Så er vi urter. Ej, hvor ser det sindssygt ud. Er der andet, vi kan se ude i horisonten her? Det ser ud som om, der er sådan nogle tårne, vi kan klatre op på igen. Men er... Okay, og tårnet er oppe her. Altså, jeg gætter ikke også, drenger og piger, at twistet er, at vi er blevet sendt tilbage i tiden. At det ikke er den samme Link. Også fordi deres... Altså, han har noget andet hår. Eller... Jeg kan ikke finde ud af, om det er Zelda, der er en anden Zelda i en anden tid. Og vi skal fikse fortiden for at fikse nutiden. Hvad sker der derinde? Det ser lidt ninja ud, den der. Hvad gør det? Oj! Det var sgu en... Nå, det var en Korok. Du fandt mig. Okay, det var nok meget godt at lære det allerede nu, at det der, det kan være Koroks. Jeg kan godt at vide, om alle får det der stjerneskud, når de lander. Fordi hvis alle får det, så er det sådan... Så er det øv. Jeg vil gerne have, at det kun var mig, der fik det der stjerneskud. Nu må vi lige se. Overvej, det her, det er et Switch-spil. Jeg synes, det ser ret godt ud. Stadigvæk. Ja, altså jeg ved godt, at grafikken ikke har ændret sig meget siden dengang, at Breath of the Wild udkom, men det ser stadigvæk sygt godt ud. Jeg skal have fat i den der ting. Sådan er det bare. Sorry boys and girls. De er super sjældne i Breath of the Wild. Jeg ved ikke, om de er det i det her spil også. Okay, lad os lige gå ned og hapse den her. Jeg tror altså stadig, de er sjældne i det her spil. Så fik vi Star Fragment, og de kan opgradere nogle ret sindssyge ting i det her spil. Prøv lige at se, hvor ondt det her ser ud. Nå, drenger og piger, jeg stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I ser med. Efter like, kommenter, abonner, tjek merch ud. Alt det der, gøjl. I ved, hvad I skal. Tusind tak, fordi I ser med. Og jeg håber, jeg kan lave hele serien. Et helt spil. Det er planen i hvert fald. Vi ses alle sammen. Hej.